Hej, det er Druxito, din yndlingsvært på rejsen. Jeg er også den eneste vært, så det, selvfølgelig er jeg din yndlings. Det her, det er sæson 4, afsnit 5 af rejsen, og i dag har jeg en god gammel ven inde. Vi kender ham som Emil Golf, som er forsanger i Scarlet Pleasure, men vi kalder ham Emil Golasso i dag, fordi vi snakker lige lidt om Champions League og lidt af hver, så han var helt varm på Champions League. Velkommen til, Emil. Ja, tusind tak. Det er jo ret vildt alligevel, fordi at hver gang jeg har nogen inde her, så fortæller altid en lille historie i starten om, hvordan man lærte hinanden at kende. Ja. Eller hvordan man ligesom lærte hinandens profession at kende. Altså, hvad jeg lavede, og hvad du lavede. Ja. Og den historie, den kender du jo ret godt. Det er ikke altid, artisterne kan huske det, men jeg er næsten sikker på, at du godt kan. Ja. Jeg får en mail fra jeres pladeselskab. Har I altid været på Copenhagen? Ja, det var der, du signede. Ja, først. Så får jeg en mail. Jeg laver blog. Om rapmusik for det meste. Også lidt R&B, men mest rap. For eksempel har jeg også været en af de første til at skrive om Lucas Graham, hvilket er ret interessant. Ja. Da han lavede den der video, hvor han trommede på alle mulige ting og sådan noget. Lige præcis, jeg kan godt huske det. Og så spørger de mig sådan, hey, der er det her nye musik. De synger på engelsk. Og så var jeg sådan lidt, du ved, ikke? Det var, fordi der er bare ikke særlig meget engelsk musik, der slår igennem i Danmark. Nej. Og slet ikke ude for Danmark. Nej. Og så var jeg sådan lidt, ja, okay, lad os høre det. Så sender de det, og så var jeg sådan lidt, jo, det her, wow, vent, det var jeg sådan lidt, nej, det er ikke fra Danmark det her, så siger jeg, jo, det er fra Danmark, 3-4, bla bla bla, bla. Og så var jeg sådan lidt, okay, kan vi lave sådan noget premiere på det, og så lavede vi sådan en, vi kaldte det altid World Premiere. Ja, jeg elsker det, ja. Så premierede vi videoen på bloggen, og det gik godt, og folk var meget sådan, fuck, hvor nice musik, og vi havde virkelig godt following på det tidspunkt, men det var meget rap-agtigt, meget hård rap og lidt af hver, og så folk var sådan lidt, okay, det var meget blød musik. Jeg er næsten sikker på, om enten var det The Strip. Det var The Strip, det ja. Var The Strip, ikke? Ja, vi havde lavet en video over i LA, hvor vi har faktisk fået en instruktør på, som havde lavet sådan noget Party Next Door og sådan nogle ting der. Okay. Og han havde sådan en helt stor plan om, han skulle lave den der film der. Og så eller lavede en musikvideo, og så kommer vi derover, og han er så fra Canada, så han kunne ikke komme ind i landet alligevel. Så vi sidder i flyveren, og så er de sådan, vi er nødt til at ligge om her. Mm-hmm. Og hvad hedder det, og sætte om, og så må vi finde en anden, og så får vi så Mehdi Awaz, som er sidenhen er blevet, hvad hedder det, lavet de der store spillefilm. Ja, det er de der to brødre, eller ja, sådan noget. Ja, tre brødre, ikke? Tre, ja. Awaz-brødrene der, som har lavet den der Kollision, og Mens vi lever, og sådan noget. Ja, ja, ja. Men på det tidspunkt havde han bare lavet lidt musikvideoer, sådan lidt, du ved ikke, det var ikke det store, så det var sådan, det var, ja, alle ære til Mehdi, det var sådan en backup, du ved ikke. Okay. Anyway, nu stoppede jeg din talestrøm der, men jeg elsker, at du snakker. Så hvad hedder det, men det var mere bare for at sige, så den her video der, det var sådan, vi havde noget tur over den. Altså, da vi kom hjem. Altså ikke fordi, bare fordi, at vi havde ikke haft tid til at lave men en ordentlig. Men den blev jo faktisk ret fed. Du ved, det jeg vil sige, det var, så postet i den. Ja. Og man er jo så bange for, at ting, man laver, er kikset, især i starten. Især når det første nærmest. Jamen, du ved ikke, altså sådan, og jeg synes stadigvæk, det der musikvideo er sådan lidt kikset, ikke? Yeah. Og sådan, der var sådan, vi skal have nogle piger med, og sådan noget. Så kom der sådan tre amerikanske piger, som jeg tror bare, jeg ved ikke om vores... Og I var bare sådan, this is the new guys from Denmark, og sådan noget, og de var bare sådan, yeah! Altså, det var sådan noget helt random, bare på en bar. Fordi sådan, USA, med, jamen, i USA er det bare sådan noget, der er det ikke flot sådan noget. Nej. Der er det fedeste i verden. Især, hvor var I LA, eller hvad? Ja, præcis. Og så op i sådan vi et ses. Eller andet, ja, det er sådan op i et eller andet mansion, og sådan noget. Skal vi sidde og grille hummer omkring et eller andet bål, og sådan noget der. Ej, det var... Ja. Og så hop i poolen. Og, ja, det var så det er sådan det bare det betyder så meget, når man lige har startet, at der er nogen, som man synes er seje, og nogen, der ligesom har været i gamet, der ligesom siger, hey, tjek det her ud. Ja. Det betyder så meget. Så det var ligesom om det var et kæmpe stempel, tror jeg også for måske mange af de der rap. Ja. Rap-hoveder i Danmark, som var sådan okay, de er cool nok, de der. Helt klart. Også fordi det I laver er rap urbant faktisk. Ja, det har i hvert fald helt klart inspirationer derfra, ikke? Helt klart. Ja. Især også tøjet og sådan noget. Ja. Vi havde den samme frisyr på det tidspunkt. Det havde vi nemlig. Du havde også Peter Andre på det tidspunkt. Og jeg var sådan der, jo, var det dig eller mig, der startede den der Peter Andre først? Fordi jeg ved, folk har stjålet den efterfølgende. Ja.
Men ja, men du får den her på den, bros. Vi finder ud af, lad os finde ud af nogle billeder, hvem præcis, der faktisk startede. Vi laver sådan en research. Ja, sådan en research. Ja, det gør vi. 100%. Nå, men i hvert fald, det der så sker sådan, det er, at hypen begynder stille og roligt at boom og sådan noget, og I kommer ud med en EP, hvor alle numrene er bare gode. Bare sådan, du kan bare sætte den på, og så kører du bare. Og så siger jeg så på et tidspunkt til min lille fætter der, han kan jo godt lide hård rap, men jeg mangler en eller anden at tage med til koncert. I holder koncert i Lille Vega. Og så siger jeg til ham, kom nu med. Så var han sådan, jeg gider ikke høre på det der musik og sådan noget. Så siger til dig nu sammen, udvid lige din horisont, tag nu med. Ja. Tager vi dig ind, får nogle drinks, og så ser vi den her koncert, og var sådan, fuck, det var en af de bedste koncerter, jeg har været til. Fordi at jeg var tak, så vild med det musik, I lavede, og I var så gode til at performe det live, og der bare ikke overdrevet mange danske artister, som er gode nok til at tage deres musik og gøre det bedre live. Jeres musik var faktisk bedre live. Mm. Med instrumenterne og det hele, og du ved, de gør virkelig meget, de to andre guys også og sådan noget, ikke? Ja, det gør nemlig. Det ville bare slet ikke være det samme med Scarlet Pleasure, hvis de ikke også var. Nej, præcis. Jamen, det er. Nå, det men er så fælder man der. Han har jo ikke hørt en eneste sang. Han har måske lige hørt den hurtigt på vej derover eller et eller andet. Og så står han bare sådan. Bro, det er sygt, jeg måske kigger på ham, så det jeg siger til dig. Og han er slet ikke til den slags nej, musik. Nej. Han er meget sådan, Mick Mill og alt muligt. Det er sådan, jo, det er det fucking sygt. Og så havde vi bare verdens fedeste aften, så kan jeg bare huske derfra, så fulgte man jo bare med, og var sådan en stor fan af hans ting og sådan noget. Det var sådan lidt til alle lytterne, men også bare til dig også, sådan, hvor du fortæller ligesom historien fra start af. Ja. Hvordan det ligesom. Ja. Det var helt fra start, det der. Det var netop i Lille Vega. Så det var sådan noget 2014-agtigt. Kan du huske, at du skulle op på scenen der? Når man står i den der lille midtergang, der er i Lille Vega? Ja, altså hvad hedder det? Altså, det var som om, der allerede, vi havde haft allerede den ene, der er sådan den der raket inde på Vega, hvor man spiller først Idealbar, så Lille Vega, så Stor Vega. Det er rigtigt. Ligesom, eller hvis du kommer til Stor Vega, ikke? Men det er ligesom sådan tredje bossen, ikke? Så var det ligesom anden bossen der, ikke? Sidste boss i tækken. Ja, lige præcis. Ja. Men det var bare allerede som om, at folk var med os på en eller anden måde, bare det, der var udsolgt. Mm. Så man havde sådan en følelse af, at folk ved det her, ikke? Og det var bare så vildt. Vi har altid kun spillet koncerter, hvor vi har tvunget folk til at komme og se os. Ikke? Sådan ring til alle venner og familie. Ind på rust, sådan noget med at sælge billetter sådan til venner og familie, sådan noget, hvor vi så får en kasse øl for det, ikke? Men man har solgt billetter til 80 kroner. Hvad er sådan til riffer eller sådan noget? Ja, lige præcis. Ja. Ikke? Altså sådan, endelig kommer folk frivilligt, ikke? Mm. Så jeg husker, jeg var super nervøs, men der er også noget helt magisk over det der spillested. Altså Lille Vega, synes jeg virkelig kan noget. Jeg husker, vi havde pyntet det sådan op med lavalamper og så sådan noget, eller noget sådan noget sølvhaløj bag, så det lignede sådan noget. Vi havde den der stil, jo. Ja. Lille Vega er også. Altså, jeg synes, Lille Vega er bedre end Store Vega. Ja. Der er noget mere intimt, og lyden kan noget. Ja, og enig. Okay, så du var ikke særlig nervøs, du var bare klar. Altså, jeg vil sige en ting, selvtilliden på scenen, den fejlede ingenting. Nej, altså det var, jeg kan huske faktisk Pelle Peter, han sagde til os bagefter sådan, altså, I kan godt skrue lidt ned for det der. Altså, bare lad musikken tale lidt. Er det rigtigt? Ja, det sagde han faktisk. Jeg tænker, det kan være, at dig og Fetter måske har haft det omvendt. Jeg synes, det var det fedeste. Jamen, jeg tror, det er meget sådan. Men det er jo dansk mentalitet i Jantelov, jo. Præcis, men altså. Det er måske et ikke for at tage noget fra Pelle Peter, en legende. Man skal måske havne et sted mellem dig og Pelle, så ikke? Ja, ved, ikke? Ja, fordi jeg er helt deroppe. Nej, men i forhold til, når man, det er måske det der med, vi har ikke rigtig bevist os endnu, men vi følte allerede, at vi var Michael Jackson. Der var sådan nogle nogle ting og sådan noget, ikke? Steps. Jeg har kopieret engang en af dine moves. Jeg kan ikke huske, hvor du gjorde det her, men du gjorde det på scenen. Det er rigtigt. Et eller andet sted. Om det kunne godt have været, det var i Lille Vega. Jeg kan jo også godt lide at danse bare for sjov og sådan noget, for hyggens skyld. Ja. Du var, især når man bliver fuld, så laver man lige nogle par moves og sådan noget. Ikke? Ja. Men du lavede sådan en move, som lignede sådan en Michael Jackson move, hvor du tager armene op, og så gør du sådan op og ned med fødderne. Ja. Det er da dig, der gjorde det. Det er rigtigt nok. Hvornår gjorde du det? Jamen, det. Jeg synes, det er det sygeste move, da jeg så det live. Jeg var sådan, jeg er rimelig sikker på, at jeg så det live. Jeg så det ikke på sådan noget. Jamen, rimelig sikker på, hvor du så det live. Ja, jamen, helt sikkert. Og så var jeg sådan, skulle I så gå til dansetimer og sådan noget? Overhovedet ikke. Altså, det er jo faktisk en af de ting, der er meget sjovt. Der var mange, der troede jo, altså i starten også, da vi kom frem, at det var sådan konstrueret. Altså, vi var sådan, at vi var et band, der ligesom var sat sammen med et pladeselskab. Ja, ligesom et boyband, ligesom sådan noget, hvad hedder det, Backstreet Boys eller sådan noget, ikke? Men vi er jo gamle venner, altså vi har jo kendt hinanden, siden vi var. Altså mig og Alexander kendte hinanden, siden vi var 8-9 år, ikke? Mm-hmm. Og gået i samme klasse. Så,
Så vi har også startet med at spille rock og alt muligt. Så hele den der vej hen til at lave sådan noget mere boyband-agtig musik, det var egentlig bare, fordi vi synes, det var grineren. Og fordi, at man kunne... At der var nogle ting, der var forbudt på det tidspunkt i Danmark stadig. Det er der jo ikke længere. Altså, nu kan man jo gøre, hvad man vil. Der er ikke rigtig noget, der er... Altså, men på det tidspunkt var det meget sådan... Føler du det anderledes nu? Altså, nej, jeg ved ikke i forhold til sådan... Eller er det bare, fordi det blandede sig for dig, fordi det er blevet mere populær, jo? Jamen, tænker du ikke i forhold til sådan, for eksempel sådan en som Tessa eller sådan noget? Ja. Eller, altså bare allerede dengang med Kid, det gjorde noget. Mm-hmm. For at man, og selvfølgelig, før det bare Nick og Jay, ikke? Altså sådan, at man godt måtte vise sig lidt mere frem, og man godt måtte, altså... Jeg synes med tøj, ja. Men musik har altid været ret meget alle mulige steder. Ja, men vi har også et rockland, traditionelt set. Ikke? Ja, okay. Så det var i hvert fald det der med, at vi følte, at vi gjorde noget forbudt ved at lave noget boyband-agtigt. Ikke? Men så alt det der med at lave nogle moves, det var bare, hvad man lige kunne hive op af hatten. Men det er jo det, du ikke forstår, det er jo præcis det, der gjorde så meget for mig. Ja. Det var nemlig, I tog den tilbage. Og det var boyband, og det var håret, og det var moves, og alle de her ting, som er blevet så forkert på en eller anden måde. Mm-hmm. Det var sådan lidt... Du ser jo heller ikke særlig mange musikvideoer nu om dagen. Nu er det lige kommet tilbage igen, men i mange år så du ikke musikvideoer, hvor folk dansede. Nej. Det er altså sådan generelt dans, og kærlighedsmusik, R&B... Her for nogle år tilbage fandtes jo nærmest, ikke? Man sagde jo, at USA, R&B is dead. Fuldstændig. Og nu kommer det bare tilbage. Og netop med, jeg tror også, i kraft af TikTok, synes jeg, dans er blevet sådan, dans har fået en renaissance. Ja. Jeg kan bare huske der i nullerne, der kom alle de der film, sådan noget, You Got Served og sådan noget. Der var netop sådan nogle dansefilm. Ja, syg. You Got Served, den er varm. Ja, altså sådan nogle der. Ja. Altså, var det ikke med B2K eller sådan noget? Jo, præcis. Ja. Diddy's ting der, ikke? Og Marion som forsanger. Ja. Ja. Hvad hedder det? Og det er jo sjovt at se, hvordan at ting, der ikke er... Altså, man skal bare væk fra det der. Ej, vi skal ikke have mere af det der. Så kommer man tilbage, fordi vi savner det. Sådan. Helt klart. Sådan er det altid. Ja. Men noget, jeg synes altid har været ret interessant, det var sådan lidt, at jeg følte, at jeres musik snakkede altid rigtig meget. Og jeres tøjstil snakkede rigtig meget. Ja. Men jeg ved ikke, om det er bare mig. Nej. Men jeg har altid sådan ikke vidst noget om jer. Mm. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har lavet få interviews, eller fordi I ikke gad at give så meget af jer selv, eller, men det er altid musikken og stilen især også, har talt meget. Og det var også derfor, jeg synes, det var rigtig interessant at få dig herind, i sådan en lang samtale, og sådan komme lidt rundt om det, fordi selvom jeg har været meget, meget musikinteresseret, og virkelig været sådan en nørd, og bare siddet der og virkelig brugt mange timer på at finde alt muligt musik, så synes jeg altid, det var ret svært at finde ud af, hvem var I egentlig? Mm. Så det synes jeg sådan er noget, vi godt kan starte sådan lidt tilbage på. I siger, at I altid kendt hinanden og gå i skole sammen og sådan noget. Lige præcis. Hvor er I vokset op hen? Jamen altså, jeg er født i faktisk i Aarhus, men flyttede så hertil, da jeg var sådan noget 8-9 år. Min far fik job herovre, ikke? Og så startede på en skole ude i Gentofte. Jeg boede i Jægersborg, som er det er Gentofte området, ikke? Ja. Ja. Ja, der skete det er bare fordi det er Danmarks bedste futsalhold, og de slasker os alle hold. Er det rigtigt? Så hver gang jeg hører jobbe i Gentofte, tænker jeg bare, hvor vi tabte rigtig stort til dem forløben. Ej, hvor fedt, de har fået et futsalhold. Jamen, det er det bedste i Danmark med længder. Jeg spillede JB Boldklub. Gjorde du det? Ja, men det var bare... Er du baller? Det kommer vi lige tilbage til. Lad os høre det andet her. Skriv det lige ned. Jeg er ikke god. Nej, men jeg vil gerne høre lidt om. Fodbold er altid interessant. Vi kan altid snakke om fodbold, det er klar på. Hvad hedder det? Jo, og så gik jeg på... Ja, det er en Rudolf Steiner skole, som er sådan en privat skole, ikke? Men sådan meget, hvor der er meget fokus på det kreative, og man har... Man spiller sådan et klassisk instrument, allerede fra 3. klasse spiller man på violin. Okay. Ja, og så når man bliver lidt ældre, skal man så spille i et symfoniorkester og sådan noget. Så det er en meget speciel skole, ikke? Og så har man mange sådan nogle håndværksfag, man laver ler og stenhugning og sådan noget, ikke? Det er fedt. Det er super fedt, super, rigtig fed skole, altså. Mm. Så går man så fra 1. til 12. Så man, hvis man vil, tager man så ligesom også gymnasiet der, ikke? Mm. Og det gjorde vi, og jeg mødte jo så Alexander, som spiller bas i bandet. Han var den første, der kom op til mig. Han spurgte mig om, spiller du fodbold? Ja, det er rigtigt. Ja, det var der måde, man bondede for, da jeg var lille. Og så sagde jeg, ja, det gør jeg. Og så kan jeg bare huske, vi spillede frikvarter, og så var jeg bare fucking dårlig. Var du det? Ja, jeg lavede ingenting og sådan noget. Og det er sjovt, at man er så dårlig til sådan noget, når man går i folkeskole, så bliver man bare sådan... Med det samme var det bare... med det samme var det bare sådan... Vil du høre, hvad Tobias Rahim sagde? Ja. Han gik nu i skole, kun spiller det danske mod udlænding. Oh.
Det var sygt, ikke? En anden tid. Ja, okay. Jeg håber, jeg, hvad er sådan lidt, vi spiller fodbold, vi spiller dansk med udlænding. Var sådan lidt, okay, hvad sker der? Det var... jeg var bare ved at dø af grin, fordi du ved, jeg synes sådan, at det er fucking sjovt, selvom det egentlig ikke er. Ja. Det siger egentlig også meget om samfundet, det der med os og dem system, som jeg slet ikke... Altså, det er det, jeg havde allermest i verden med politik, men det er en helt anden snak. Ja. Men okay, så I fanger hinanden igennem bold der, og du er lidt sløj, og han var god nok, eller hvad? Han er brandvarm. Var? Okay. Han er sindssygt god, det er han stadig. Han har så fået en knæskål, men han er rigtig god. Ja, det gør alle de gode spillere jo. Ja, præcis. Ja, præcis. jeg havde sindssygt karriere, men jeg blev knæskål. Ja, klassikeren. Nej, jeg tror 100% han har været god, men det er en klassiker. Ja, ja, præcis. Og det, så giver man så også mere, hvis man er god, ikke? Så sker der noget. Anyway, så havde han så også ligesom... han var ligesom en af de populære drenge, så det var også ligesom der, man skulle holde sig til, ikke? Mm-hmm. Så havde han også et rapband, som hed... Ja, rapband, det lyder så gammeldags, men det var det, det var, som hed Mors Drenge, som var sådan, hans onkel er Bossy Bo fra Øskes Hustlers, okay. Som er 90'er legendarisk rap, ikke? Så han havde ligesom en vej ind der, han kunne hjælpe lidt med at lave nogle beats og sådan noget, så der var ligesom, der skete et eller andet der, ikke? Og han... Mm-hmm. Han var inde i sådan Anders Mattesen, den der tærkelknib, der ligger han på sådan sidste side, så var han med på, inde i coveret og sådan noget. Så han var sådan, han havde ligesom sådan, der skete noget omkring det der. Det var sådan rigtig børnehype omkring det der, ikke? Så kom jeg så med. Så kan jeg huske, til min fødselsdag, så tog han mig ud på altanen. Sådan, vi har besluttet os for, at du må godt må være med i Mors Drenge. Og sådan. Ja. Fik du lige hatten på der, let's hatten go. På. Ja, let's go. Og så det var sådan, der vi startede med musik, og så omkring 7. klasse, så bare, og vi, det var 100% på hyggeplan, ikke? Altså vi havde sendt noget ind til MGP og sådan noget, men kom ikke med, fik at vide, at vi var kommet på 11. pladsen, så det tror jeg, de sagde til alle dem, der ikke var. Det 11. pladsen, du, ikke? Det lyder sådan, så du er lidt tæt på, men alligevel så langt væk fra, du, ikke? Okay. Så kommer Joachim ind i 7. klasse. Han kommer op fra en anden Steiner-skole op i Humlebæk. Han spiller trommer. Og det var lidt nyt for os, fordi vi havde lavet den musik, men det var meget sådan noget med at bare gå ind i det der program, der hedder Hip Hop EJ, og så bare lige slaske nogle ting sammen, og så var det sådan, så kunne man hurtigt få det til at lyde som musik, ikke? Mm. Men han kunne rent faktisk spille for noget, ikke? Mm. Og det blev vi vildt inspireret af. Så lige pludselig gik der bare sådan en epidemi i det. Alle i klassen skulle spille på et instrument. Lige pludselig tror jeg nærmest bare, at alle drenge spillede guitar. Og hør vildt. Og så sad mig og Alexander derhjemme, og så sad vi sådan, han sad på en sådan spansk guitar, og jeg sad også på en spansk guitar. Det var ligesom det, vi havde. Min far havde købt sådan over en Netto eller et eller andet. Sådan helt sløjt. Og så sagde han så sådan... Eller så sagde jeg bare sådan, du kunne spille bas. Så sad han bare og spillede sådan bas på en spansk guitar. Og så valgte vi ligesom vores instrument, og så ønskede vi os et til vores konfirmation, og så lavede vi bandet der omkring med Joachim. Okay. Og ja, kaldte det Scarlet Place, jeg lavede dengang, ikke? Så... Og hvornår var det? Tidsspørgsmål? Ja, det var sådan 2005 eller sådan noget. Så det er mange år siden. Så hvor lang tid laver I egentlig musik, før I udgiver første sang? Altså... Rimelig mange år? Ja, det er jo nærmest noget... Nærmest 10 år, ikke? Eller sådan noget 8-9 år. Før I udgiver? Før vi udgiver, ja. Men hvem scouter jer? Hvem sådan er den, som... Eller er det selv, der går til pladeselskaber med demo, eller... Altså, vi prøvede rigtig mange gange at gå op til demo. Altså, og I lavede altid engelsk musik? Ja, vi lavede engelsk musik, og i starten, det var meget... Altså, hvis du hører noget af det... Altså, det er sådan... For det første er det ikke super godt, og så for det andet, så er det en helt anden genre. Altså, det var meget mere sådan indadvendt, indie-rock-agtigt. Okay. Men dårlig indie-rock. Men jeg kunne også forestille mig, at det var ret svært at, i forhold til accent og sådan noget med engelsk. Ja, ja. At man skal ramme den. For nogen har det naturligt, andre skal øve sig. Ja. Altså, jeg kan huske, da jeg lavede mine første interviews. Jeg lavede det første interview med Fabulous og alle mulige andre, J. Cole og sådan noget. Sygt. Bro, jeg kunne ikke tale ordentlig engelsk. Og jeg var så bange for, når kameraet tændte, ikke? Jeg tænkte sådan, jeg kan ikke tale engelsk, men jeg har fandme også dårligt til dansk. Hvad skal jeg gøre? Men det er også endnu sværere at snakke, jo. For at synge. Ja, er det det? Det synes jeg. Okay. Men var det svært, så sådan det der med øde jeg bare ligesom sådan? Ja, det var svært. Altså... Det lød jo ikke lige så. Yeah. Det lød ikke rigtigt, men så blev det også lidt med at gøre det sådan lidt til en del af charmen i starten, ikke? At det ligesom på en måde, det var ikke sådan nødvendigvis, fordi det skulle lyde amerikansk, det skulle bare lyde altså, europæisk. Ja, eksotisk på en eller anden måde, ikke? Altså, men så fik vi et job, både vi havde været tog til New York jo, da vi var gået ud af skolen, vi sparede op, var derovre i 5 måneder, prøvede at få ting til at ske der, og sådan, og kom så hjem igen,
det må have været sådan 2012 eller sådan noget, så får vi både mig og Alexander et job på en Steiner-skole igen, vender tilbage, okay, slukket ja. Hjem, ikke? I en SFO, og, sådan, og jeg er over i klubben med de lidt ældre børn, ikke? Og så, så er der en gut derude, der hedder Ralle, han har en søn i over i SFO'en, hvor Alexander arbejder, der hedder Romeo. Og det er Røde Ralle, ikke? Det er Røde Ralle, lige præcis. Han har været meget i sådan rap-branchen og sådan noget, lige nok, ikke? Jeg synes, jeg kalder ham Røde Ralle. Det er bare fordi, det er sådan, jeg bedst kan huske. Men jeg ved ikke, om han bliver kaldt det. Det har jeg faktisk aldrig kaldt ham. Det er, han har rødt hår, jo. Han har rødt hår. Ja. Det har han. Høj, flot mand. Ja. Tatoveringer. Ja. Jamen, han var nemlig meget med Suspekt og LOC. Og senere hen, så lavede han så også et projekt med, der var det der, der hed Johnson & Malone. Ja, præcis. Ja. Hvor det var det ham, der var Malone? Det var ham, der var Malone. Ja, ikke? Lige præcis. Ja, ja, ja. Så altså, ja, legende. Så lavede han også det der Bulldog-projekt senere. Kan du huske det? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men jeg kan godt huske Johnson & Malone. Knip, snip, snip. Nej, det er ham, der har lavet det. Ja, det er ham, der rapper det. Ja. Fuck, hvor griner han. Og det fandt vi først ud af sådan lang tid efter. Ja, så sådan en hemmelighed. Nå, I fandt først ud af langt. Okay, ja, lige den der, den har holdt hemmelig. Men ham kan jeg godt huske. Ja, også den dag i dag, altså. Det er rigtig god fyr, godt humør. Ja, han er herlig person. Og ja, han var den altså, udover Bossy der, Alexanders onkel, som hjalp os med nogle ting, så var han den første, der ligesom sagde, hey, send nogle ting og sådan noget. Så sendte vi sådan et cover, vi havde lavet, et Frank Ocean-nummer. Mm. Vi lagde op bare på YouTube, som hvor han var sådan, det kan et eller andet, det der. Send noget mere, og sådan. Okay. Jeg prøver at lave oceansk her. Ja, ja, ja. Men så har de sådan nogle snakke, ham og Alexander, sådan, hver gang, når han kommer og henter Romeo, på de sådan lidt, hver eneste gang, så lidt, ja, send noget mere, og sådan. Så begyndte der ligesom at være lidt en dialog, ikke? Mm. Og så ringede han en dag og spurgte Alexander, om vi ville blive sådan, om vi ville, altså, du skal tænke på det her tidspunkt, havde vi, altså, vi havde ikke været i nærheden af noget. Altså, nej. Vi havde bare prøvet det der med at, altså, gå ind til et eller andet major label med et eller andet CD, og du ved, de hører det jo aldrig. Det gør de jo ikke. Altså, de skal jo have det præsenteret af nogen, de kender. Ja. Altså, medmindre det er fucking sygt, ikke? Og, det er rigtigt. Medmindre det, altså, det var også, fordi det var sådan stadigvæk lidt før, ej, ting var begyndt at gå viralt. Ja, ja. Altså, der havde været Kid og Lucas Graham og sådan nogle ting, ikke? Og hvad hedder det, selvfølgelig også Casey og alle de der, ikke? Mm. Men det var stadigvæk lidt en ny ting, det der med, at ting kunne blive opdaget på YouTube. På YouTube sådan og sådan noget, på nettet. Ja, ja, præcis. Ikke? Så det var vigtigt ligesom at have den der fod ind. Mm. Det var det i hvert fald for os. Og han var ligesom, han pitchede det så til nogle labels og sådan noget. Og så, eller der gik faktisk lang tid. Han var meget sådan, vi skal have musikken, vi skal have styr på det, ja, vi skal have skrevet nogle sange, og så arbejdede vi langsomt. Klar. Fik vi en producer på, der hedder David Mørup, som og så lavede Christoffer og Suspekt siden, og klare det og sådan noget. Så hvad hedder det var også bare sådan, det der med at få en person udefra til at hjælpe en med at lave ens musik og få det til at lyde, lyder noget, ikke? Altså, klart. Ja. For at kunne se det. Ja. Så det er altså, nu når vi snakker om rejsen, podcasten. Ja. Det er meget sigende for en rejse. Ja, det må altså man også sige. Bare til folk derude. Jeg ved, ungdom nu om dagen, så lav, vil de være et eller andet. Nu om dagen, alle vil være rapper. Mm-hmm. Det vil du, det dårligste, du kunne være flere år tilbage. Er dårligst. Du sagde, du rap, ej, glem det. Bare gå ned og arbejde i Netto bistand, du ved ikke, for der er noget galt med det, men det er bare sådan et, det var nærmest varmere, du, ja. Du ved, ikke? Ja. For der tjente du jo det mindste penge. Ja. Til nu, du ved, Jeg synes, det er ret dejligt at sige, at hvis man virkelig går ind og tænker over det, ikke? Det jeg egentlig prøver at sige, det er bare det her med tålmodighed. Ja. At alle, der står lige nu, de har alle sammen været i gang i lang tid. Ja. Alle. Lige præcis. Og jeg har bare kunne mærke meget på de unge der, hvor det er sådan noget, jeg skal bare lave nu, og hvis min første sang ikke boomer, så er jeg bare dead. Ja. Det var, jeg tror, det er en fed historie, du lige fortæller der. At det her, at I var i gang i så lang tid, ikke? Præcis, men det er jo nok det der med, at nu hvis du bliver udgivet nu, så kan du nærmest føle, at det er en dødsdom, hvis det ikke lykkes, fordi der er 12 timer, New Music Friday, den der dag der, og så dagen efter, så kan du nærmest vide, om du har købt eller solgt, ikke? Er det ikke sådan noget med algoritmen, hvis du gør det godt de første 24 timer, så kommer du i de der top chart, hvis du ikke gør det godt de første 24 eller 48 eller hvad det er, så er du bare done. Ja, så får du dårligere placeringer, ikke? Og, sådan, og så bliver det bare svært derfra, ikke? Ja, det må vi lige undersøge, om det også er sådan med podcast, for hvis det er det, så skal vi lige lave om på promoplanen.
skal vi lige speede lidt op nu? Ja, så skal vi lige lave nogle anderledes promo. Det Spotify, hvis I lytter med, så de promoverede faktisk podcasten her forleden. Så blev jeg glad, men hvis I lytter med, så skriv lige en mail til os og lær os om algoritmen, så vi kan komme op i toppen igen. Præcis. Ja, sygt nok, bro. Nå. Det var bare egentlig bare sådan en lille ting til alle dem, der laver musik derude, at have noget tålmodighed og gøre det ordentligt, ikke? Ja, altså, vi var jo netop 7 år dybe, før der skete noget. Altså, i forhold til, hvor vi også havde taget det seriøst, og virkelig sådan også brugt penge på at indspille. Det var også lidt dyrere indspil, fordi at man... Det var, for os var det var svært at få til at lyde godt bare på en computer, også når man er et band, ikke? Så det var sådan noget med at betale for at komme ind og track trommer og alt sådan noget shit, ikke? Mm-hmm. Så det var bare mere omstændigt, end det er nu, hvor man kan lave det på en laptop, ikke? Så selvom det er nemmere at få ting til at lyde godt nu, så skal man stadigvæk helt sikkert... have talent og arbejde hårdt. Og... Ja, eller ja, netop have tålmodighed og netop arbejde hårdt. Altså, ja. Er det bedste råd, du har? Ja, det må det være. Hvad er egentlig det bedste råd til upcoming artister? Altså, jeg tror helt klart, det er det der med, ikke, altså først og fremmest ikke sammenligne sig med nogen, der allerede har været i det i lang tid. Mm. Og så... Altså af flere grunde, både fordi at så kommer du til at lyde som dem, men også fordi at du så måske altså begrænser dig selv i at det skal gå hurtigt, og der skal ske noget, det skal ud. Mm. Det kan også være psykisk hårdt at sætte sådan nogle store ambitioner på sig selv, ikke? Jamen lige præcis, fordi at man ligesom tænker, jamen der er jo internettet, så jeg burde jo kunne lykkes, og så er det hvis folk ikke får øjnene op igennem eller sådan for mig gennem Instagram eller et eller andet eller TikTok eller hvad fanden det måtte være, jamen så er det jo, fordi det ikke er godt, men der løber kører. Det er bare ikke sådan det er. Altså, nej, det, altså du kan tage en artist for eksempel som Skins. Ja. Så laver musik i virkelig lang tid. Ja. Og så lige pludselig efter 10 år eller sådan noget, så boomer han bare. Det er rigtigt. Du ved, han gav jo aldrig op, han blev bare ved og ved og ved, ikke? Det er det. Så, godt eksempel. Ja, 100%. Tid til første nummer. Jo. Vi går hårdt ind. Vi spiller Bobby Valentino, Tell Me. Du ved ikke, hvad det er. Jo, tro mig, når du hører den. Okay. Du kender godt Bobby Valentino. Jeg spiller den bare til dig. Okay, er du klar? Giv mig. Jeg er næsten sikker på, du kender den. Gammel klassiker, sådan en rigtig R&B-sang. Okay. Let's go. Prøv at tænke på, hvis nogle af de helt unge lytter til det her, de tænker, hvad fuck er det, du har puttet på, Drugs? Fordi det er så meget anderledes end det musik, der bliver lagt nu. Ja. Jeg troede, du kendte den. Det kunne jeg godt mærke på dig. Ja, det var sådan, at det var bare Valentino for Tell Me. Det burde jeg kende. Ja, det føler jeg lidt, men sådan er det jo. Man kan jo kende alle musik. Der er også nogle gange folk spiller noget musik, altså hvor jeg tænker, hvad fanden er det for en sang? Og så er det bare en af verdens mest kendte sange nogensinde, måske. Hvad synes du om det? Jeg synes, det lød vildt godt. Ja. Jeg synes, det var meget klassisk R&B. Og det var ikke til trommerne og sådan noget. Jamen, jeg synes, det havde lidt Timberland-agtigt. Ja. Det er sjovt, det hedder Timman Bob, dem der har produceret det. Og så sådan en rigtig sådan kinesisk sample, ja, der kører i baggrunden. Men det kunne man godt høre, at der er noget Future-nummer nu, bruge nu, ikke? Ja. Altså, hvor det lige var sådan pitchet ned eller et eller andet. Det er det. Gunna har faktisk lige lavet en sang, hvor han har brugt sådan en agtig... Jeg kan ikke lyse, hvad den hedder. Hvad fanden er det? Nå, det er også lige meget, det er fucking sindssygt nummer. Jeg kan godt lide det der med, at du bruger nogle af de der asiatiske samples, ja, så nogle anderledes trommer og sådan noget. Ja, det er sindssygt godt. Vi snakkede lidt om, noget jeg godt kunne lide ved det her nummer, og noget jeg rigtig godt kunne lide ved jeres musik, det var, at han sang, og så sang han under det. Chris Brown gjorde det også meget. Ja. Det var, du synger, og så lægger du noget bag i, og du kaldte det dubs, ja, hvor du ligesom synger ovenpå det. Præcis, så man lægger alle de der harmonier bare sådan helt solidt, og så kan man bare sådan lægge og riffe ovenpå det. Okay, for eksempel for en af dine sange, ikke? Hvis du synger det monoton nu. Hvis du, ikke fordi jeg siger, at du skal synge, men hvis du bare synger stille og roligt, behøver ikke at gøre dig umage. Ja. Hvordan lyder det så, når du lægger normale, og hvordan lyder det så, når du lægger den der dub under? Kom nu. Ja, jeg putter dig on spot. Du behøver ikke at gøre dig umage. Jamen, altså, en af jeres sange. Altså, et nummer, vi gjorde det på, det var jo det der heat-nummer. Det er ikke mit yndlingsnummer eller noget, men der var meget den der Mama just one more time, I got a feeling og så there must be something wrong with me, I need your heat. Yeah. Så der er ligesom den ovenpå. Og så kommer den der, og det er det, jeg savner. Og så giver den emotional, og så den anden er bare sådan helt... Præcis, du løfter hele sangen så meget mere op, og det synes jeg bare... I mange år gjorde man det ikke i musik, og jeg synes, det er noget af det fedeste med R&B-musik, det er det der. Ja, ja, ja. Det er, når du lægger de der ekstra dub, så kører det helt op. Jeg tror 100% det er sådan en ting, der kommer fra sådan gospel-miljøet, ikke? Altså, men det der med, det ligesom er, at der er en, der... Jeg har snakket om det før, bagsanger. Bagsanger i Skarlefisher. Forsanger. Men så vil der typisk være en, som ligesom har den, og som bare sådan fraserer, og så er der nogen, der bare synger. Sådan mere statisk, bare synger melodien, ikke? Right. Jeg tror, det er der kommer fra. Og så,
ja, så også noget Boys to Men og sådan noget. Der var også ligesom en forsanger og nogle bagsanger, ikke? Ja, ja, helt klart. Ja. Men jeg synes, jeg kunne bare huske, det var bare sådan, da jeg sad og spillede nummer, var jeg sådan lidt, hey, det skulle sgu da derfor, jeg også var fucking vild med jeres første ting. Det var lige, da det kom ud. Sådan, hey, der kommer noget, mand, som, som giver mig den der vej. Det forstår jeg godt. Men jeg er jo også 88, skulle du tænke på. Det vidste du ikke. 88 år gammel, ja. Ja, 88 år gammel. Ja, jeg er også 88 år. Nej, jeg er 32. Ja, okay, det er sgu sygt. Så det var, det var virkelig R&B. Holder du godt? Jeg lyttede, ja, bror, jeg skal nok give dig sådan der skincare routines og sådan noget. Ja, det er, lad mærke til, at det er sagt sådan. Folk siger det altid i interviews. Det ved du, young and fly. Nej, hvad hedder det? Hvad fanden var det, du skulle til at sige? Jo, prøv at høre. Det var ret sigende, det der du sagde, synes jeg, det der med, at du gik ned i fodboldgården, og så lige pludselig siger du så, jamen jeg var ikke så god, og så kunne jeg se på dig, du var sådan lidt, åh, shit. Har du altid været sådan lidt en outcast-type? Jeg kan give dig et eksempel. Mm. Det er altid nemmere, når jeg giver et hurtigt kort eksempel, fordi så åbner man lidt mere op. Ja. Jeg har altid været ham, som gik i sådan noget underligt tøj, og altid lyttede til musik, som andre ikke gad at lytte til. Mm. Og jeg havde det fedt med det. Mm. Men jeg kan da fandme også godt huske, at jeg var sindssygt, hvor blev jeg skældt meget ud for at gå i Kawasaki-sko. Ja. Og jeg blev skældt meget ud for at have det hår der, og gå i jeans, der var ripped med sådan noget lilla på, og lilla kasket og lilla t-shirt, hvor hele det hele matchede bare. Ikke? Der blev skældt ud rigtig meget, faktisk. Og jeg kan huske, sådan, jeg tror, jeg gjorde det netop, fordi at jeg var sådan lidt, shit, man, jeg er ikke så god til alle mulige andre ting, så lad mig prøve at være sådan lidt god til et eller andet og være lidt anderledes. Ja. Hvordan har du haft i din ungdom? Sådan, fordi at, men jeg tænker sådan lidt, man skal være ret speciel, og man skal have levet sådan et anderledes liv for at ture og gøre de ting, som du bare gjorde med det samme, da I startede jeres karriere. Ikke? Ja. Altså, på en eller anden måde føler jeg, at jeg var sådan måske en outsider på den måde, at jeg også spillede smart. Eller sådan, det var også den måde, du beskriver dig som en outsider på. Mm. Det var også en, der gør noget ud af sig selv. Ikke? Ja, ja, ja. Altså, jeg kan huske, at jeg i hvert fald kom ind, og så havde jeg... Det var det der, man snakker meget om, det der med at have hængerøv i bukserne. Ikke? Mm. Altså, sådan nogle Freeman Seaporter, der bare sådan... Og så med sådan nogle snubbige, hvad hedder det, silkeunderbukser inden og nøjagt, ikke? Ja, okay. Du havde de der helt dårlige silkeunderbukser. Ja, præcis. Fuck, ens røv lugter, når man har de der på. Jeg svær, hvis man bare har lidt for meget på, det bliver varme, ikke, bro? Det er dårligt. Det er ikke noget, man skal... Det er godt, man ikke går med det mere. Ja, det tror jeg ved ikke, om det kun er mig, der har haft det sådan. Jeg kan sgu ikke huske det. Ej, altså, du lyver nu, mand. Jeg kan sgu ikke huske, hvordan det lugtede. Nej, ikke hvordan det lugtede, men bare, at man blev hurtigt svedig ja, det er rigtigt. I det var, ballerne med silkeunderbukser. Nej, det var ikke comfy. Nej. Det var det ikke. Men det var i hvert fald... Jeg kan huske, det var i hvert fald var en ting, og sådan læreren, han sagde til mig, og sådan noget, at du kan ikke bevæge dig ordentligt i det der, og sådan noget. Og det var sådan lidt... Jeg skulle have strammere bukser på, og sådan noget. Og det kan jeg huske, at jeg følte lidt, at der var et eller andet sådan... Der var en normal, og så var der noget, der ikke var altså, lige så godt. Ikke? Og man skulle have lov til at være... Man skulle være mere barn. Man skulle ikke sådan spille voksen for tidligere. Sådan noget. Det var lidt sådan nogle ting. Ikke? Mm. Og de andre synes også, at det var de kommenterede også på, at jeg havde det der tøj på. Ikke? Så har du altid gået sådan meget anderledes tøj? Ja, måske lidt. Og det kan godt være, det, som du siger, det der med, at man måske sådan... Altså, ja, lige nu sidder jeg bare helt slækker, comfy. Men der er det der. Siger man jo, man også gør. Jo mere og mere med komfortabel man bliver, jo mere, også for eksempel måske lidt kendt på en eller anden måde, eller ja. Jo mere slapper man lidt mere af i sin stil. Man ned. Ja, ja, præcis. Ja, netop lige da vi kom frem, der var det sådan på med sådan store sølvjakker, og sådan, fik specielt ud. Det skulle bare larme så meget som muligt, ikke? Men det kan man også gøre i musikvideoer, jeg mener mere til daglig. Ja, til daglig, ja. Men... Musikvideo, det er jo stadig en ting, hvor man godt kan fyre den af. 100%. Jeg tror i hvert fald, at som du sagde før, det der med, at man måske godt kunne finde på at klæde sig på en måde, der gjorde, at man, så havde man det i hvert fald det kørende for sig, ikke? Eller sådan, og så havde man det space, hvor man var god til det. Men jeg vil ikke sige, at på den måde, ellers var en aftaler. Jeg synes egentlig, jeg havde altså mange venner faktisk. Og, Men man kan stadig godt have rigtig mange venner, ikke? Og så stadig føle sig sådan lidt tom og ensom. Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Det kan man sagtens, og det tror jeg, alle gør på nogle tidspunkter i deres liv. Det tror jeg ikke, at man går igennem livet uden at føle sig ensom på et eller andet tidspunkt. Men altså, selvom det er det kedelige svar, så sådan faktisk meget af tiden... Altså, så havde jeg det faktisk sådan blom i et æg i den der klasse der. Jeg synes, de var ret optur. Jeg var et år yngre end dem, fordi jeg startede over i Aarhus. Der starter man lidt senere i skole. Jeg kunne ikke regne det ud. Det var anyway, så var jeg i hvert fald bare lige et år yngre end mange af dem i klassen. Og det var ligesom sådan noget, de kunne
Okay, det kunne du ligesom bruge lidt mod mig, ikke? Yeah, sådan, ja, der skulle du yngre, sådan, du skulle egentlig have gået klassen under. Og sådan. Fuck lidt med det, okay. Men udover det, synes jeg faktisk, jeg havde sådan sindssygt god tid. Det var, fordi jeg tænkte lidt på mig selv og tænkte, okay, det kan da også godt være, det var sådan. Jeg kunne bare huske, at jeg havde virkelig travlt med, at jeg skulle virkelig gå i det lyste, friske, så tøj hele tiden. Det kan jeg også se meget ungdom nu om dagen. Altså prøv at høre. Wow, vi skulle virkelig arbejde hårdt, spare virkelig mange penge op for at bare have et par nice sneaks, ikke? Og nu er det bare sådan, at de alle sammen render bare rundt i det vildeste tøj. Og ja, jeg synes, det er lidt synd, fordi at grunden til, at jeg nævner det, er, fordi jeg synes, det er lidt synd, fordi at så møder mange af dem, og så er det bare sådan en rigtig tør personlighed. Men alt deres outside er bare helt flyvende og boomen. Hvor at når man bliver ældre, finder man ud af sådan lidt, jo, mange af de der mennesker, der bare går i byen og ser seje ud og alt muligt nyt tøj op. Bare, det er mange gange nogle af de mest indersigende typer, for mig i hvert fald. Ja, altså sådan lidt, hvor at man bliver ældre, og man finder ud af, okay, jo, det er personligheden, det handler om. Det er alle de fejl, det er alle de opture, det er alle de ting, du har set og gjort og ture at gøre, og alt, der ligesom skaber den identitet og den person, du er. Ja. Og det er alle de underlige sider, som også er de fedeste sider. Kan du følge mig lidt i det? Ja, det er 100%. Jeg tror, men det man prøver, når man for eksempel, altså når, det man prøver på, er vel at altså sådan gøre opmærksom på sig selv og sige, der er sådan, se mig, eller der skal også være plads til mig, når man gør det. Jeg er her, ikke? Og så er det nemmeste at fokusere på. Man vil gerne ligesom lave en genvej til det, en shortcut. Det er jo første, du ser, er jo det første, du ser, er jo tøj. Præcis. Ja. Og så det er lidt en shortcut på en eller anden måde. Sådan. Så har jeg i hvert fald det kørende for mig, ikke? Men jeg synes også, man har perioder med det, ikke? Altså, hvor meget det betyder, ikke? Altså, ja, det er rigtigt. Lige nu betyder det, at vi var helt slasket. Helt slasket? Ja. Jeg tog min R&B-outfit på i dag. Ja. Nej, det var bare sagt, at min redaktør sagde, at vi skal have dig flyvende i dag. Ja, du ser skarp ud. Det gør du. Ja, vi prøver. Nej, det er okay, det er okay. Lidt anderledes. Fløjsbukser købte jeg faktisk, fordi at det var noget, jeg gik meget i, da jeg var ung. Det er også sådan en skate-up-ting, ikke? Ja, fløjsbukser er bare behageligt også, og så godt til vejret. Ja, jeg har også en par fløjsbukser. Nå, men bro, prøv at høre. Hvornår finder du ud af, at du kan synge? Sådan, du, og hvornår, og hvad er din inspiration inden for sang? Og sådan? Det er en dobbelt spørgsmål. Dobbelt spørgsmål. Altså, det er sådan, det er så underligt, for jeg føler aldrig rigtigt, at jeg egentlig har kunne synge. Eller sådan, jeg har ikke sådan tænkt, at jeg var en god sanger på noget tidspunkt før, at vi fik første nummer på radioen, og så folk sagde sådan nogle ting, så sådan, okay, det er sådan folk lytter og hører det, ikke? Eller sådan, det er helt oprigtigt, det var så tilfældigt, den måde jeg også blev sanger i bandet på, fordi at vi lavede bare sådan en audition, vi skulle have en sanger, ligesom, et eller andet, jeg skulle synge, og vi havde prøvet og sådan noget, vi havde lavet sådan nogle opslag på Arto, hvor vi søgte sådan nogle sanger. Arto? Ja, gode gamle. Sådan noget, kunne I tænke jer at være med i vores band og sådan, og så var der sådan nogen, der sendte deres ting, og du var sådan, nej, sådan, det, vi er nødt til at selv at finde på noget, for det går ikke det der. Og så lavede vi bare sådan en audition, hvor vi bare sang igennem sådan, bare sådan en guitarforstærker, og så sådan en helt sløj mikrofon. Og så kan vi kalde den for selvtillidsknuseren, den der mikrofon, for det lød bare så nasalt, når man sang ind i den. Og så sang vi Under the Bridge med Red Hot Chili Peppers på store idoler. Det var også vildt med. Ja, godt band, ikke? Ja. Og så var det bare sådan. Men husker ikke den der GTA-lignende video? Ja, præcis. Ja, men det er en slags story, men jeg vil nødt til at nævne, det er alt for legendarisk. Virkelig, så barndomsminder med den der video. Og så går I ind i selvtillidsknuseren. Og så er det bare på, så er det bare selvtillidsknuseren. Og så synger vi den alle sammen, og så er de bare sådan, vi synes, det skal være dig. Så, ligesom, så vælger de ligesom, du skal være sanger. og jeg spillede guitar, og det gør jeg stadig, og det var 100% mit, det jeg helst ville, jeg vil hellere spille guitar. Så det var sådan, lidt sådan en ting, jeg følte, jeg fik puttet på mig, og alle os, når vi spillede koncerter, og sådan nogle forældre, der sagde sådan, skal I ikke have en anden forsanger, havde de sagt til Joachim og sådan noget der, ikke? Sådan, så der var, og det var jo nederen, fordi det sådan, jamen, jeg har jo ikke selv valgt det, altså, så jeg kan ikke bare sådan, jeg kan ikke bare sådan out mig for at være dårlig, fordi selvfølgelig er jeg dårlig, jeg er ikke sanger. Men det blev så sådan gradvist bedre, og jeg havde en periode, hvor jeg sang, som om jeg havde en kartoffel i munden. Og altså, man går igennem sådan nogle faser, hvor man prøver at finde ud af, hvordan synger jeg egentlig, når jeg ikke. Ja, også fordi der er mange, der synger falsk også. Der er også mange, der synger falsk. Ja. Jeg har heller ikke det bedste pitch i verden. Jeg er stadig ikke den teknisk bedste sanger. Altså sådan Christoffer og sådan nogle er meget bedre sanger, end jeg er. Men,
Men jeg har jo et eller andet, jeg har så et eller andet lyd, ikke? Og så har jeg autotune. Ja. Det er jo også et instrument. Ja. Ej, jeg kan godt synge rent. Det er ikke det, men nå, men altså, det er jo et instrument, man bruger, ligesom man bruger alle mulige andre ting, jo. Altså, det er jo med til at lave en anderledes lyd. Prøv at høre, var en af de første, der lavede autotune, ikke Cher eller sådan noget? Altså, jo, var det ikke, altså sådan kæmpe lyd også, ikke? Og hele... Og så kom T-Pain. T-Pain. Og knækkede movien. 808 Heartbreak også, ikke? Ja. Ja, der startede det der. Ja. Og så var der også en serbisk sanger faktisk i 80'erne, som puttede autotune på Facebook. Okay. Det var, for vi har sådan en intern joke meget drengende, for der er nemlig en serbisk sanger i 90'erne, 80'erne, som fucking har puttet autotune på en sang, ikke? Og så var vi sådan der, jo, bro, ham der, ikke? Han var den første i verden, der puttede fucking autotune på. Det er sådan rigtig folkemusik. Ja, du, jeg skal spille det til dig efter interviewet. Ja, så forhører du det. Ej. Fuck, hvor sygt. Det er jo, altså bro, det er jo en sindssyg historie, at en af de største sanger i dansk musik sådan de sidste par år var sådan lidt, ja, men jeg følte ikke, jeg var god til at synge, og det var ikke rigtig det, jeg ville, og alle de her ting. Men, hvordan altså, blev du så god, føler du selv? Altså, jeg tror meget ved sådan med at synge med på andre sange og sådan noget. Så bare sådan, stille lidt højt, ikke? Bare sådan, okay, så skal jeg bare synge et eller andet Michael Jackson over, ja. Eller sådan. Altså ja. For eksempel, ikke? Er det Michael Jackson, du er mest inspireret? Det var det i hvert fald, ikke? 100%. Og det, altså... Det kan man også høre på nogle af de tidlige numre. Ja, især de tidlige ting, ikke? Ja. Jeg føles det underligt at snakke om ham i den kontekst, og jeg må indrømme, jeg har ikke hørt det så meget her på det sidste. Men ja, man kan fandme ikke fuck med hans musik, og man kan ikke fuck med den der stemme, det er så inderligt, altså. Og der er det var det jo helt for... Mm. Han var jo netop sådan en, der var bare god, for han var barn, ikke? Så han havde kæmpe forspring. Men af et eller andet grund, så der var også nogle ting i min klang, der mindede lidt om hans og sådan noget. Jeg har den lidt lys stemme og sådan noget der. Og når jeg så laver sådan, det står der, så kan den godt komme lidt derhen af. Ikke at jeg siger... Nej. Du snakker til mig, jeg er ligeglad med sådan nogle ting. Der vil være mange, der sidder og tænker, slap nu af. Præcis. Men det er meget dansk at gøre. Det er jo ikke, fordi du siger, du lyder så mange Jackson. Nej. Du siger jo bare derhen af, med selvfølgelig med længder væk. 100, ja. Sjovt, du siger det med Mike Jackson, for det minder mig om det, jeg snakker om i starten med den her dans. Oh ja, det er jo Mike Jackson dans, den der, hvor du... alt, hvad vi gjorde der, det var ligesom bare sådan, okay, nu er vi i hans 80'er periode, nu skal vi lave noget, som han gjorde i 90'erne. Altså, du ved, det var... Hvordan kom dans så? Så du siger, nu har du forklaret lidt om sang. Hvordan kom dans så? Altså, har der altid været bare naturligt for dig? Nu synes jeg overhovedet ikke, at jeg danser. Men jeg gik til dans sammen med Alexander. Vi gik ind på Flow. Okay. Flow Dance Academy, som lå sammen med det, der hedder Gårdbo, også derinde på Nørrebro. Og det havde jeg det fucking fedt med. Det, og jeg var inde og lavede sådan noget danseafslutning, hvor vi dansede til Osje og sådan noget inde på Øster Gasværk. Okay. Fucking gode tider, det der. Det vil jeg aldrig glemme. Men jeg tror ikke... Jeg ved ikke, om jeg har lært noget. Alexander, bassist i bandet, er jo måske en af Danmarks bedste electric boogie danser. Det er sygt. Straight up, han er sindssygt. Det er sgu da rigtigt. Altså, han er vanvittig. Men går han nogle gange ind og lige giver nogle moves, eller hvad? Det gjorde han på et tidspunkt. Altså, ja. Han skal lige tilbage til det. Han skal lige tilbage til det. Han skal lige lægge det der instrumenter der, og så bare lige ind og bare fyre den. Vi var faktisk helt tilfældigt her. Så var vi derude, fordi vi ventede på Joachim. Og så stod vi bare derude. Ved Gårdbo Dans ude på Nørrebro. Okay. Så hey, skal vi ikke lige gå op og bare lige komme tilbage og lige se, hvordan det var. Så var det sådan nogle lidt nye lokaler, men bare sådan stadig den der stemning. Man fik bare sådan barndomsminder med det. Og han var sådan, han sad der, savnede han, da han fik lyst til at... Ja. Men igen, det er også det, vi snakker om. Dans er på vej tilbage. Det er det, og det er så nice. Og jeg synes, det er fedt, det der med TikTok. Også bare sådan, det gør også sådan, at nogle normale mennesker og børn især, som normalt ikke rigtig vil ture danse foran et kamera, eller bare danse generelt foran mennesker, de er lige pludselig blevet sådan lidt mere accepteret. Mm. Og bro, dans, det er bare, man har det jo godt. Det er når man tager ud på disco, man får en lille drink og danser ud på dansegården først. Vil du høre noget sjovt? Savner det. Jeg har faktisk været, jeg kommer lige i tanke om det, derfor jeg er en af de verdens mest underlige mennesker. Jeg har lavet så mange ting i mit liv. Jeg har faktisk været til en danseteam. Er det rigtigt? Ja. Var det også den, eller? Eller var det... Kan du huske, hvor det var? Jeg kan ikke huske, hvor det var. Store spejle og sådan noget. Sådan en rigtig danserum. Jeg kunne bare huske, jeg var... Fuck, jeg synes, jeg var sådan en kæmpe Adam, du. Jeg synes, jeg var... Kan du det? Nej, men der var ikke særlig mange mennesker, man kan bare huske sådan lidt. Jamen, det er. Det lider faktisk ind til mit næste spørgsmål sådan lidt. Det var alligevel en stor grænseoverskridende ting at danse og synge. Ja. Men tænkte du aldrig over det? Altså, når man tænker på det der, du siger med, at
det var ikke sang, synge, du skulle. Mm. Det kom bare sådan gradvist. Altså, nu får du også til at lyde som om jeg danser. Det kan nej, godt men no, bro. Men, jo, jeg må lige give dig den der. Det var, jeg har stjålet nogle moves, og så var der en, der var... Det er dumt, men der har været nogle varme moves der. Jamen, det elsker, du siger. Jeg har aldrig nogensinde tænkt på det på den måde. Jeg føler virkelig bare, at jeg laver et eller andet sted random. Det er jo ikke det, jo. Ja, ja. Ja. Det er jo det, man lever, når man giver slip. Præcis, og det er jo nok svaret på det i virkeligheden, ikke? Altså, det er jo nok, at det er derfor, jeg tror, at... Ah, okay, så følelsen, når du giver slip, er så god, at du godt tør risk. Ja, så glemmer du man... Du tør godt at risk den der nervositet og alle de der ting. Ja, man glemmer jo lidt sig selv, ikke, på en eller anden måde. Selvom at det er sådan en meget, hvad kan man sige, egocentreret ting at stå på en scene, så synes jeg faktisk, når det er allerbedst, så glemmer man jo egentlig sig selv, ikke? Og så er det som om, at man får sådan en... Jeg tror, den samme, med publikum, eller måde, ting, man tror, den samme følelse som det der, når man skal op og træne. Du, man gider ikke at træne, men hvis man virkelig er motiveret til at træne, så er det fordi, man kan psykisk sige til sig selv, jo, hvis jeg virkelig bliver ved med at træne, så kommer jeg til at blive body. Du, altså, forstår du, hvad det er? Og man er glad bagefter. Ja, præcis. Altså, nu lige her for en par uger siden, eller sidste weekend, der spillede vi en sådan en corona-koncert der, ikke? Altså, hvor folk sidder ned og sådan noget. Jeg var fucking nervøs før, fordi at netop fordi man er lidt ude af træning, og man er rigtig virkelig spillet i lang tid. Mm-hmm. Og jeg tænkte sådan, altså hvis det er sådan her, det er hver gang før, altså jeg kan huske, ikke det var, så forstår jeg ikke, hvorfor jeg gør det, fordi at det er bare sådan en hel dag, hvor man bare har det forfærdeligt, overhovedet kan koncentrere sig om noget, og bare har sådan en følelse af, at man, det er det der fight or flight, hvor kroppen bare går i det der, har lyst til at flygte. Ikke kan være i sig selv, ikke? Man er bare adrenalinen, der bare sådan har mistet appetitten, sådan helt skidt, ikke? Men så står man derop, og så får man det helt perfekt, og så bagefter, så er man jo også bare sådan, lettet, ikke? Så jeg synes, nogle gange det der op til kan være helt forfærdeligt, men det er meget sjældent, at det er nederen, når man står i det. Det er meget sjældent. Er du altid nervøs, når du skal tage op? Eller er du spændt? Jeg kan nærmest ikke huske det, altså, fordi det føles som så lang tid siden. Altså at optræde, eller hvad? Ja, det synes jeg. Hvornår du sidst optræde? Jamen, det var jo så her sidste weekend, men før det, altså sådan rigtig, hvor det ikke har været sådan nogle akustiske, men sådan fuld koncert, og for mange mennesker og sådan noget, det var man jo også været Skanderborg sidste år, ikke? Og det er jo ikke så længe siden, men jeg synes bare hurtigt, at hjernen glemmer, hvordan det er. Synes du også, når man ser et klip fra et eller andet koncert nu, ikke? Hvis man ser noget fra Roskilde sidste år, så føles det bare, som om det var 100%. Et andet årti. Og så når man hører det der med, at corona har været der 7 måneder, eller sådan noget, eller et eller andet 8 måneder, eller et eller andet, sådan, what? Ja. Har de kun været her? Ja, tid er meget underligt lige nu. Ja. Meget. Nu når vi snakker så meget om musik og alt det der, så tænker jeg, at næste nummer skal på. Det kender jeg sikkert heller ikke. Det er et nyere nummer. Okay. Og jeg tog det bare, fordi at det var det første, der poppede op. Ja. Normalt gør jeg sådan rimelig grundig research og sådan noget, og tænker sådan lidt, hvad skal jeg ramme, og det var gæsten, og det gjorde jeg med det første. Men det her, det kom bare, poppede faktisk bare op, og tænker, det passer meget godt. Ja. Det er ham, det er med ham der, Khalid, ham der store sanger. Jeg ved bare ikke, hvordan man, nej, ikke DJ Khalid, jeg ved bare ikke, hvordan man udtaler hans navn. Det lyder faktisk heller ikke, det lyder godt. Khalid. Og Summer Walker, som er en kvindelig sanger. Den hedder Eleven. Jeg tror godt, du hører sangen, du kender den. Ja. Den er sådan rimelig streamet, rimelig godt. Ja, bro, ikke så meget andet at sige, end bare et godt nummer. Ja. Bare et dejligt R&B-nummer, så lad os høre det. Let's go. Woo. Men det her nummer kendte du jo godt. Sådan lidt, altså sådan, ikke rigtigt. Bare sådan lidt med det, man har bare hørt det. Jeg har hørt det. Ja. Ja, præcis. Men det var også sådan, jeg havde det med nummer. Ja. Jeg var sådan, første gang, jeg hørte det, var sådan et, fuck, et sygt nummer. Men så hørte jeg sådan lidt, hey, jeg har hørt det før. Mm. Så det kan godt faktisk være, at det er et nummer, som lyder sygt meget som et vildt populært nummer fra gamle dage. Det kan sagtens være. Altså sådan den måde, han lægger tonelager på. Og... Ja. Men jeg synes, det der var fedt ved det, det er, at den har en meget moderne produktion. Ja. Men sangen er meget 90'er, ja, R&B, start 2000. Ja, det er mange af ham der, kan lide ting. Præcis. Det er ret vildt, at han er blevet så stor i Danmark også. Sådan, og hvis han når han spiller, spiller han jo sådan noget Royal Arena. Det er ret sygt, ja. Når man tænker på musikgenren. Fuldstændig. Normalt er Royal Arena virkelig mainstream. Jamen, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Men han har også lige sådan nogle rigtig pop-sange inden for det der. Ikke? Pop, på den måde. Men ja, det er ret sygt. Meget atypisk. Ja. Vi har snakket meget om skole og sådan noget, ikke? Jo. Men jeg tænkte bare, at det er en ret sjov samtale. Jeg ved godt,
den er sådan lidt out of content, men det er alligevel ikke. Det var sjovt at høre dig, fordi du er sådan meget creative dude, og snakkede meget om, hvor kreativ I var i skolen, da du gik i skole. Er det ikke ret vildt, at man ikke lærer om selvværd og penge og business, og hvad fanden var det, jeg har skrevet her? Sundhed. I skolen. Jo. Du tænker over det. Man lærer ikke så meget om det. Man lærer ikke så, altså, du var der ikke i skole, der var sådan lidt, hvis man skulle til psykolog. Ja. Der gjorde man bare krig med folk, jo. Ja. Åh, det er hende der, Camilla, der skal til psykolog. Mm. Hvor nu om dagen, hvis der var nogen, der gjorde grin med sådan noget, så ville jeg blive fucking sur. Heldigvis, det blev bedre. Altså sådan, at... Men jeg synes bare, det er vildt, at man ikke lærer sådan nogle ting om penge og biz, og man er meget sådan kreativ og sport og musik og det var historie og alt det der, men nogle af de her ting, prøv at tænke over det, hvor mange mennesker, hvis man blev lært om selvtillid og selvværd, om business, om penge, om lidt mere om sundhed, hvor mange flere succesfulde og raske mennesker vi ville putte ud i verdenen. Ja. Er det ikke hjernet? Jo, men det er rigtigt, altså... Men jeg har altid synes det var ret vildt, det der med, at alle ligesom skulle lære det samme. Altså, der ligesom var et pensum, som alle skulle kunne. Og jeg forstår det godt, fordi det selvfølgelig kan hjælpe til, at man ligesom har sådan en fælles referenceramme. Alle kan sådan, så kan vi snakke om det samme. Men det gør jo også på en eller anden måde, at man på en måde enspor lidt, hvad et menneske skal kunne. Og, altså, for eksempel fik vi jo heller ikke karakter på den der skole der. Og det synes jeg helt... Det fedeste. Men det synes jeg helt klart, man skulle indføre. Det er min holdning. Bro, det er det fedeste. At man ikke skulle måle folk med tal. Bro, tænk på, hvor mange mennesker, der er blevet knækket over at få en karakter for en subjektiv holdning fra en eller anden sensor, som mente, at hans mening var, at det her, det var ikke blevet tolket rigtigt. Og så går du derfra som ung, og så er du sådan lidt, nå, jeg dur ikke til en skid. Det kan blive folk definerende for dig. Bro, til hvis de ikke gav et tal, hvis de bare gav feedback, så vil du ikke vide, hvor dårligt var det, hvor godt var det, men du vil altid kunne arbejde videre på det. Men lærer, synes jeg bare meget i skolen, det her med at fejle. Ja. No go. Præcis. Du skal have det her snit, du skal sådan her. Og det er bare fordi, at basically er det bare sådan, det er konkurrencesamfund, ikke? Ja. Altså, og det er konkurrencestat, ikke? Altså det er ligesom, vi skal på en eller anden måde alle sammen bidrage, og det synes jeg også, vi skal, men at det er ligesom på, men lige nu, som det er nu, så er det ligesom på de samme vilkår. Ja, inden for en boks også. Inden for en boks, hvor at mennesker er så forskellige, så det giver ikke mening at... og kategorisere det på den måde. Jeg ved godt, der er selvfølgelig også andre ting end gymnasiet, man kan gøre efter folkeskolen, men for at kunne vildt, at I ikke fik karakter, det synes jeg er rigtig fedt. Altså det gør jo så, fordi systemet er, som det er, det er så meget sværere at komme ind, hvis man gerne vil studere videre, ikke? Så skal man på kvote 2 og sådan noget shit, ikke? Jamen det er jo ikke alle, der skal være læger, advokater og alt muligt. Altså hvis man netop alligevel har tænkt sig at skulle være musiker eller et eller andet, så giver det jo god mening. Og jeg ved godt, vi kan jo ikke alle sammen være kunstnere. Der er også nogen, der synes, det er fedt, hele det der. Men som udgangspunkt, så tror jeg ikke, at vi har godt af at blive bedømt så meget. Jeg tror også, det er derfor, der er så mange unge mennesker, sådan rekordmange unge mennesker, der er deprimerede og stressede og har angst og alle mulige andre mentale lidelser. Det er ikke, har du selv haft noget af det? Altså jeg har helt klart haft angst. Det blev ligesom trigget af en tur til LA, hvor vi var i studiet med Omar Keith, som har produceret for Frank Ocean. Han lavede den der Channel Orange-bade der. Og det var jo bare sådan en drengedrøm. Og vi havde det for sygt, og vi røg lidt på nogle ting og sådan noget der. Og det er ikke noget, jeg egentlig nogensinde har gjort mig super meget i, så jeg er ikke så stærk i det der. Men vi havde nogle sindssygt gode oplevelser med det, hvor vi bare lavede musik hele natten, og røg og skæve og sådan noget, havde det rigtig sjovt. Og så fik jeg bare et eller andet, en af dagene, hvor jeg røg noget, og så fik jeg det bare så underligt. Altså, det var sådan, jeg bare kom ud af min egen krop. Det var som om, at jeg kunne sådan ikke rigtig se sådan mennesker, kunne mere bare sådan se energier og sådan noget. Det var en syg oplevelse også. Men det var det der med, drikker noget vand, så er vand for vådt, så spiser man et eller andet, så er det alt for tørt, ikke? Eller sådan, du ved, jeg kunne bare ikke gøre noget rigtigt, og så havde jeg det bare, jeg havde det sådan underligt, som om jeg havde sådan en klokke over hovedet. Oh, shit. Nærmest sådan en måned efter eller sådan noget. Og det triggede sådan nogle angstting, som jeg måske havde haft lidt af i forvejen, men så efter det, så kunne jeg godt få sådan noget, hvor jeg ikke vidste, hvad det var. Altså sådan, jeg vidste ikke, hvad det var. Bare sådan lige pludselig, så blev alt sådan lidt uvirkeligt, og jeg følte, at jeg ikke var i min egen krop, og sådan lyde blev meget sådan fjerne, men meget høje, og sådan meget, meget underligt, ikke? Men altså, jeg lider ikke af det på den måde længere. Jeg havde bare lige nogle år der,
sådan omkring 16-17, hvor vi også har rigtig meget knald på, og det hele var meget nyt. Det er der, det altid sker, ja. Ja, præcis. Så der, især der battlede jeg meget med det. Følte du, du havde sådan noget social angst også? Det er jo sjovt, fordi lige starten, når man, du ved, jeg kunne huske, at jeg gik på diskotek, og så sådan lagde jeg mærke til, at folk kiggede lidt anderledes. Ja. Og så var sådan, på et tidspunkt gik over til en dreng, sådan, hvorfor glor du sådan på mig? Jamen, ja. Er du ikke drugs? Sådan, hvorfor kigger du sådan? Hvorfor smiler du ikke? Ja. Hvorfor siger du ikke hej? Ja. Du ved, og man bliver sådan lidt, man kan ikke helt finde ud af det, fordi man altid var så privat. Ja. Ja. Og man bliver sådan lidt, okay, hvorfor kigger folk? Og så skal man blive vant til det der med, at okay, nu kan man godt spot, når folk godt ved, hvem man er. Det er et bestemt smil, det er bestemt ansigt, folk giver en. Ja. Men var der sådan nogle ting også, sådan lidt social angst på en eller anden måde? Fordi lige pludselig gik det bare hurtigt, og lige pludselig blev man et ansigt ud til. Og... På bagkant, altså da jeg var i det, der tænkte jeg ikke over det. Altså okay. når jeg ser på det nu, så tror jeg helt sikkert, at jeg havde det, fordi at jeg tog kun, jeg gik kun ud, hvis jeg skulle i byen. Hvor man kunne drikke. Eller hvis jeg, hvad hedder det, skulle ud og lave et eller andet. Altså det skulle i studiet, eller, eller skulle ud og lave en video. Eller begyndte du at tænke sådan meget over alt, hvad du gjorde? Fordi nu var du lige pludselig et navn. Selvfølgelig ligesom, at man skulle... Så det var meget smart bare lige gå ned og hente noget mad, og så bare op i hulen igen. Op i trygheden. Ja, det var lidt... Når jeg tænker over det nu, der var sgu lige 2 år, hvor jeg havde det sådan der. Eller i hvert fald 1,5 år, hvor jeg havde det på den måde. Og så også noget sygdoms, sådan noget, hvor jeg bare følte helt sådan, at jeg fejlede et eller andet. Ja. Altså sådan... Du snakkede til manden, der har prøvet alt det der. Er det rigtigt? Ja. Bare flere år. Ikke kun 2. Nej. Hvad gjorde du egentlig for at fjerne det? Jeg tog til en psykolog i sådan slutningen af 17, eller hun var terapeut, psykoterapeut, ikke? Ja. Hvor hun gav mig sådan nogle tips. Jeg ved ikke, hvor meget jeg fik ud af det. Det er sikker på, at der er nogen, der gør. Det er ikke for os at sidde og bashe. Jeg vil også bare ærligt at sige, at jeg fik heller ikke noget ud af det. Altså, men der er sikkert mange, der kan få meget ud af det. Altså, jeg fik det ud af det, at prøve... Fordi på det tidspunkt, havde jeg haft det så meget, så jeg også var begyndt at blive depressed af det. For det kan man jo også blive, når man altså sådan bare, fuck, det føles tungt. Det er sjovt, depression ramte jeg ikke rigtigt. Nej, men altså, jeg blev bare sådan, jeg følte bare også, fordi der har jeg også fået det der gennembrud, og vi har opnået alle vores mål. Ja. Lige pludselig, så havde jeg ligesom, jeg stod med de der fucking, den der DMA-statue, vi vandt 2 det år der og sådan noget, og det var bare sådan, alle de der ting, vi havde drømt om, lige pludselig havde vi det, og det er også noget, der kan ramme sådan ind. Men de føltes ikke. Men så var det bare sådan dagen efter, var det bare... Var det bare det her? Ja. Altså, så føltes det, så var det sådan lidt meningsløst, ikke? Ja. Og det er klart, det ramlede så oveni, at jeg havde det der, og så... Men så var det ligesom bare... Den ting, jeg så ligesom lærte af hende, det var... Så jeg gjorde det kun 2 gange eller sådan noget, men at lige skrive sådan en dagbog om aftenen med de ting, jeg var taknemmelig for. Okay. Jeg tror, det er sådan en ret klassisk måde at gøre det. Ja, det handler meget om sådan at være sætte ting og være i nuet. Lige præcis. Det var... Og det der med, altså sådan... Og, sådan, okay, så, og så fandt jeg bare ud af, at det var nogle ret basic ting, jeg egentlig var taknemmelig for. Og så gik du så back to basic? Altså på en eller anden måde finde ud af, at det handler meget mere om relationer, end det handler om mål. Altså, fordi at... Og hvorfor tror du, den her podcast hedder det her? Rejsen? Ja, jamen det er det. Det er fordi, det er sjovt, du siger det, fordi at på en eller anden måde får det altid triggeret frem til folk, når jeg sidder og snakker med dem. Ja. At det her med, at det er ligesom med målet, er lige så vigtigt som rejsen. Jamen lige nøjagtigt. Ja. Ja. Det er det. Ja. Altså, er rejsen vigtigere, tror jeg? Ja, for nogen, ja. Ja, det er den. Ja. Ja. Det, faktisk, da jeg startede podcasten, der var rejsen lige så vigtig som målet. Nu er jeg kommet til, efter... Hvor lang tid har vi lavet den her podcast? Et år eller sådan noget? Et år. Nu er jeg faktisk kommet til, at rejsen er vigtigere end målet. Det tror jeg sgu også. Det tror jeg. Ja. Fordi... Altså, jeg forstår, hvis det er en Hollywood-film eller noget. Fordi så er det ligesom, så er der happy end, så slutter det der. Men man tænker aldrig, hvad sker der egentlig efter den der happy end? Hvad sker der, når kameraet slukker? Ikke? Eller sådan, det er jo lidt det, der er, at det... Der, det altså, der, det, er, det bliver ved, det fortsætter jo. Så det er jo ikke sådan, at nu er jeg bare ankommet. Nu er jeg tilfreds. Eller det kan godt være, man kan bare blive tilfreds på et eller andet tidspunkt. Men så er det jo det, der er ens rejse. Jeg tænker bare... Hvis tanken er det, altså at hele tiden mere vil have mere, så er det jo i hvert fald det er jo endless. Altså det når man jo aldrig inde på. Vel? Præcis. Så man er på et eller andet tidspunkt nødt til at nyde den her proces. Du også at tænke over det her med at du selv i princippet sætter dine egne ambitioner og barn for hvornår du er glad, hvornår du ikke er. Fordi I laver jo engelsk musik. Ja. Og når man laver engelsk musik i Danmark, så er det nice nok at være kendt i Danmark, ja. Men man laver engelsk, så man vil gerne.
slå igennem udlandet. Og hvis man render rundt og label også, og folk omkring en, og du er alt der sådan, udlandet, så har du også sat barn rigtig højt. Ja. Og hvis du ikke når den bare, så siger det sig selv lidt, at så bliver man sgu lidt deprimeret eller lidt nedtur, og så ser man ikke rigtig, okay, jo, jeg er fucking boomen i DK, og det går godt, og vi lever af det, og du ved alle de her ting. Har du tænkt lidt over det? Det her med, at man selv ligesom bestemmer lidt nogle gange, hvornår man... Ja, præcis. Jeg synes, det er allerfedest, når jeg er glad på tidspunkter, hvor jeg ikke føler, det noget udefra, der gør det. Det synes jeg, det allerfedeste. Hvornår kan det være, for eksempel? Jamen, hvis jeg er sammen med min kæreste eller andet, vi laver et andet helt simpelt, bare laver noget mad eller et andet, selv skal se en film eller sådan noget, og jeg er glad der, og der ikke skal mere til. Mm-hmm. Det synes jeg er optur. Og sådan har jeg det tit. Sådan har jeg det meget for tiden. Og... Hvordan tror du, man kommer dertil? Grunden til, at jeg stikker så meget til det, ikke? For jeg synes, det er først og fremmest kæmpe respekt, for at du gider fortælle mig det. Mm. Altså kæmpe. Der er ikke særlig mange mennesker, der gider at sige sådan der. Det var det meget personligt og meget dybt. Men jeg tror bare, at du er med til at inspirere rigtig mange af de unge, som du selv sagde lige før, at vi lever i en tid, hvor virkelig mange mennesker, som altså har det fucking stramt. Mm. Ja, ja. Udover, at der er corona. Ja. Altså, corona er bare knækket den ekstra. 100. Altså, sådan. Jeg må ikke udtale mig politiske ting, men jeg tror jo, at ensomhed og depression og sådan noget kommer til at dræbe flere mennesker, end corona gør. Men det kan du godt have på. Må man gerne have det med i podcasten? Ja, okay. Det kan sagtens være, du har ret i det. Ja. Ja. Det håber jeg ikke. Men jeg tror da helt sikkert, det må være rekordstor. Sådan. Ja. Men hvordan tror du, man kommer ud af det? Hvordan er du kommet ud af det? Du har snakket lidt om det, men sådan, ikke sådan helt direkte. Nej. Det kan også være, fordi det fucking er faktisk psykosvært. Altså, jeg føler måske ikke heller, at jeg... Altså, man er jo heller ikke altid... Jeg er jo ikke stykke sådan permanent ude af et eller andet tilstand af, at man kan føle sig utilstrækkelig, eller ikke at føle sig god nok, eller føle sig ensom, eller FOMO, som vi snakkede om, før vi startede med optagning. Altså, det der med... Altså, de der følelser vil man altid kunne støde på, ikke? Men jeg prøver måske bare at tillægge det mindre værdi, og ligesom tænke over, at det er noget, der passerer. Altså det er noget, der... Det er ligesom sådan en flod, bare med sådan nogle både, der bare sejler forbi. Det er ikke, det er ikke et eller andet krydstogtskib, der bare står der. Altså, med fuld pool, det hele. Ja. Så bare sådan se de der negative eller positive tanker for, hvad de er, bare sådan jagte dem, så bare lad den næste komme, eller sådan. Eller sådan. Handler det også nogle gange om måske at acceptere nogle ting? Ja, altså... Altså acceptere nogle dårlige følelser, eller acceptere nogle et eller andet? Ja, ja, 100%. I stedet for at prøve at fjerne dem? Ja, det tror jeg, og det der med ligesom, jeg synes det er okay at have en dårlig dag, og synes det er okay at ikke have det helt fedt, ikke? Altså... Så allerede der, så må man fjerne noget pres. Fordi igen, det er tilbage til det, men jeg tror, det bunder i, at vi føler et eller andet udefra kommende pres til, hvordan vi skal være, og hvordan vi skal leve vores liv, og hvordan et succesfuldt liv er, og et lykkeligt liv er. Ikke? Ja, man skal det er jo kun blevet værre med... Du skal have det, du skal have det, og sådan... Det er jo kun blevet værre med Instagram, ikke? Jo, altså sammenligning... Med perfekthedskultur og alt det der, som vi har snakket meget om i de andre podcast også. Ja, jamen, det er klart. Til dem, der... lytter med i alle podcast. Jeg vil lige sige en ting til lytterne, dem der lytter, men der er nogen, der lytter til alle podcastene, selvom de ikke ved, eller ikke er fan af dem, der bliver interviewet. Og hvis du er en af dem, så er du the man, eller the woman. Altså sådan der, du er virkelig sej. Så jeg tror, det her stykke her, vi lige har snakket om, det var rigtig stærkt, bro. Og sejt er der, du gider. 100%, altså igen, det er jo næsten, man kan jo næsten fodre svin med folk, der har angst nu, ikke? Altså, men sådan skal det ikke være jo. Altså, det er jo, fordi der er et problem, ikke? Altså, så jeg føler mig ikke engang speciel ved at snakke om det. Altså, jeg føler ikke engang, at det er sådan, wow, han åbner også op. Altså, bro, det er rigtig vigtigt, fordi der er nogle communities, for eksempel, anden etnisk baggrund og sådan noget. Du ved, hvis jeg går hjem til mine forældre, og ser, du ved, stress og angst, de siger, hold kæft, man. Du kan kun være almindelig syg, eller rask. Ja, det er usynligt. Ja. Så fucking nice, bro. Vi har snakket lidt om det her corona og FOMO lidt en lille smule, ikke? Altså, det er en speciel tid for musikere. Musikere er nogle af dem, der er ramt allerhårdest. Ja. Hvad gør man? Altså, du sagde lidt off-camera, du synes, det var hyggeligt nok, skruer man lidt ned, du var i tempo, og... Men det kommer jo også fra manden, som har lavet musik i 10 år, før han udgav det første, ja, du ved, ikke? Ja, præcis. Tag mig god tid. altså, jeg tror måske, at
det jeg mente med, det var bare det der med, jeg synes bare, det kan være meget rart nogle gange, hvis man har lidt FOMO, som jeg har, så kan det være meget rart at vide, at folk ikke laver noget fedt. Nå, så det der med, at du går ind på Instagram og ser, jo, folk laver bare det samme hele tiden. Ja, det okay, fint, og vi går ikke glip af noget. Det er sådan, nå, ja, okay, nu, du ser også fjernsyn. Ja. du har også gennemført Netflix. Ja, nej, ikke så meget, men jeg burde. Ja, men du ved bare, den der vej bag, at... Vil du høre noget, grineren? Ja. Jeg fandt ud af, hvorfor jeg giver den så meget gas under corona. Ja, føler du giver mere gas? Altså, nej, jeg fandt ud af, hvorfor. Ja. Hvorfor fuck er det, jeg arbejder så meget? Hvorfor er det, jeg giver en fucking gas hver dag i 10 år? Sådan? Hvorfor arbejder jeg mandag til søndag? Ja, okay, forstår, ja. Hvorfor arbejder jeg så mange timer hele tiden? Hvad er det, der gør det? Ikke? Ja. Jeg kunne huske, da corona startede, var jeg meget sådan, hey, let's go. Og så lige pludselig, så fik jeg sådan en, hey, det er sgu meget hyggeligt at slappe af. Mm. Og så tænkte jeg sådan et, hey, du ved... Det er sgu meget hyggeligt at slappe af. Ja, jeg begyndte at tænke, det er sgu meget sjovt at spille PlayStation og sådan noget, du ved, slappe lidt af, chill og alt, du ved. Og så var jeg sådan lidt, hey, hvorfor er det egentlig, jeg giver den gas? Og så fandt jeg ud af, sådan, at det var fordi, at jeg er sådan ret konkurrencemenneske. Ja. Så det var, jeg fandt ud af sådan lidt, okay, hvis alle andre ikke er i gang, ja. Hvorfor fanden skal jeg være i gang? 100. Men lige så snart folk gik i gang, så var jeg sådan, jeg skal også i gang. Mm. Så jeg fandt ud af, at min motivation kommer meget af det her med at konkurrence og udrette noget, og være med til at, du ved, ja, inspirere at lave noget anderledes. Og hvis alt bare står stille... Det giver mening. Bro, så fandt jeg ud af, at jeg står også bare stille. Det giver mening. Altså, alt det her, vi laver, det er noget, vi gør for hinanden. Ja. Altså, jeg føler også, det har været... Altså, på mange måder, sådan, det har været også lidt cringe at være musiker nogle gange i det her, fordi det er sådan... Så skal jeg også lave et eller andet live stream, eller jeg skal lave et eller andet nu skal jeg lave et eller andet corona-akustisk version af et eller andet, fordi at jeg skal bidrage. Og så føler man sig lige pludselig meget mere som sådan en pauseklovn. Ja, okay. Eller sådan, at man ser det lidt mere for, hvad det er, når det ikke er noget, vi sådan er sammen om. Okay, hvis du for eksempel står på orange scene, så sådan, hey, alle får noget ud af det her. Alle synes, det her det er fedt. Mm. Altså, medmindre det er en lortekoncert. Ja, ikke? Men du ved, der man ligesom, der giver det så meget mening, at vi har det her setup, vi har, ikke? Men jeg synes, man er blevet mere bevidst om, at nogle ting er ret fjollede, nogle ting er lidt en konstruktion, ikke? Altså, jeg ved virkelig, hvad du mener. Vi gør det her for hinanden. Det er teater, vi putter på for hinanden. Yeah. Det er hele spillet. Underholdning, ej. Ja. Sjovt. Du sagde noget ret interessant, synes jeg. Jeg vidste ikke, du havde en kæreste. Nej. Man siger jo, at de bedste R&B-sanger og sanger og folk, der snakker om kærlighed og sådan noget, har en rigtig anspændt forhold til kærlighed. Rigtig, og har oplevet alle mulige fucked up ting og alt muligt. God kærlighed, dårlig kærlighed, alt muligt og sådan noget. Og det er derfor, de kan skrive så gode sange om kærlighed. Ja. Har det været svært for dig at finde en kæreste, fordi at mange gange, jeg har spurgt Sanka det samme spørgsmål, fodboldspilleren. Ja. Fordi at mange gange kan man jo ikke vide, om de er der for Emil, eller om de er der for Scarlet Pleasure for sangeren. Ja, altså det heldige ved det, det er, at vi har været sammen i sådan noget 10 år, så vi var sammen før. Før du blev parpen? Ja. Okay. Og det er en kæmpe fordel jo, så har jeg ikke det problem. Nej. Og hvad så, når du så skriver? Skriver du om dit kærlighedsliv, eller putter du dig ind i en anden persons sted og skriver om... Du, altså, jeg kunne, der er jo forskellige måder at skrive på. Jamen, altså, det går op og ned, også i sådan et forhold, og vi har også haft sådan noget, sådan lang distance, hun har gået på designskolen i Amsterdam og sådan noget. Okay. Så vi har også haft hårde perioder, du ved, ikke? Så det kan man jo selvfølgelig synge om. Så kan man også godt sætte sig ind i en anden persons sted, end man kan sætte sig ind i en yngre version af en selv, kan man også skrive ud fra. Ja. Så jeg føler, at egentlig, der er mange steder, så kan vi jo også godt skrive for en af de andre i bandet, hvis de har været igennem et eller andet, så kan vi også godt... Okay. Altså, det er ikke sådan, fordi det skal komme fra mig nødvendigvis, fordi at jeg kan godt... Altså, det er jo det, der er med det, man kan jo godt relatere til det. Mm. Mange af de ting, uanset hvor man er lige nu i sit liv, så kan man godt huske, hvordan det var, ikke? Eller, ja, men... hvad hedder det, i forhold til sådan, lige præcis nogle kærlighedsting der, så er mange af dem, vi har lavet, det er jo også sådan, der hylder kærligheden. Det er ikke... Det er først senere, vi begynder at lave nogle sådan lidt mere ulykkelige, nogle knækkede kærlighed. Ja, smerten der, ikke? Men det har været meget sådan noget med sådan, lad os have det, I'll take it to the moon. Yeah, jeg elsker det. Altså, take you to the moon. Det er virkelig nice, og jeg synes, det er virkelig fedt, at den slags positive love stories kan blive populær. Ja. For det er en speciel følelse. Så når man hører det, og man bliver sådan, åh, du ved,
Præcis. Fordi, du ved, det er sjovt. Jeg tror mange gange så viser den slags musik, man lytter til, det viser en periode af ens liv. Ja. Det var på et tidspunkt, hører jeg meget, du ved, fuld aggressiv musik og sådan noget. Ja, ja, ja. Fordi man er bare sådan lidt sur. Du ved. Ja, præcis. Og så andre gange, så man totally forelsket, og altså, så lytter man bare. Du ved. Ja. Men jeg synes, det er bare interessant som mand, fordi mange gange bliver man sådan lidt, altså, du ved, især i den, det område, jeg kommer fra, de mennesker, jeg kender, åh, din svans, du ved, bare sådan lidt, hold nu kæft, nu kæft, mand, du ved. Jeg kan sgu godt lide gode love songs. Det skal altså, fandme også være plads til. Ja. Og jeg ved, nogle af de, dem, der spiller de største gangsters, tro mig, de lytter også til en god omgang et eller andet. Men jeg synes, der er sket, men synes ikke, der er sket noget allerede med den, altså bare sådan, Jillys musik bliver også mere og mere soft, for eksempel, ikke? Og handler også meget mere om love og sådan noget der. Lige pludselig lavede sang om at gifte sig, sådan noget, eller du ved, eller andet ikke? Med mamma siger, han skal komme hjem med en god pige og sådan noget. Ikke? Præcis. Det er ret interessant, jo. Når man tænker på, hvad han starter med at lave. Ikke? Så det gør jo også bare, at det, der bliver mere plads til det, hvis han er foregangsmand. Ja, især når du kommer derfra. Ja. Altså sådan, hvor det virkelig er så meget den anden side af det, han altså, laver. Ja. Og lige pludselig laver han noget, der er helt herovre. Lige præcis. Og det er super vigtigt. Det er virkelig vigtigt, at det kommer den vej, så man kan være sig fordi, selv. Ja, fordi bro, i sidste ende, nu må du vende og dreje det, bro. Alle vil have en kæreste, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, du ved godt, hvor du render rundt og spiller player og alt muligt til at lave damer. Du er på ny dame hver uge og sådan noget. Men jo, bro, når du går for den der dame, forstår du, hvad jeg mener? Så går du hjem, så er du ensom. Du vil gerne have en dame. Ja, præcis. Forstår du, hvad jeg mener? Så det er bare lidt til alle de der players derude, du ved, ikke? Men, så, ja. Og man skal også bare kunne være sig selv, du ved. Det er også, altså, man skal jo lytte til, kunne have lov til at lytte til det musik, man har lyst til. Og uden tvivl. Sige de ting, man har lyst til. Ja. Uden tvivl. Jeg skal spille et nummer. Som jeg heller ikke kender. Som du 100% kender, fordi det er faktisk et af jeres nummer. Åh, okay. Det er et af mine yndlingsnummer, The Strip. Ja, jamen det var der, det startede jo. Det var der, det startede. Så der kan godt være, der er nogen, der for eksempel ikke har lyttet til noget af jeres første, som først har fanget jer senere hen. Og det sjove er med det her nummer, ikke? Fordi der er sådan 80'er bølge lige nu. Ja. Har du lagt mærke til det? Mm-hmm. Og jeg synes, det er ret sjovt, fordi det går bare hele tiden i ring, men jeg synes, det er så lang tid siden, at det bare heller ikke, for det var 2014, vi udgav den der, ikke? Ja. Og den er jo totalt den der The Weeknd vibe nu. Bro, jeg elsker det her nummer. Ja. Altså, jeg tror bare, vi skal spille det, fordi det kan også godt være, at nogle af dem, der lytter med i dag, ikke ved så meget om Scarlet Pleasure. Det kan sagtens være. Bare totalt rap-agtigt og sådan. Og så bare lige lytte til det nummer, og så bare lige høre, hvor godt det er. Det er Scarlet Pleasure, The Strip. Er du klar? Altid klar. De høje toner, forseringerne. Det er det, du fucker med. Bro, et af de bedste numre, der lavede dansk musik nogensinde. Hvad rager du mig, mand? Det er det. Det er det. Altså, seriøst. Wow, hvor har jeg haft mange gode stunder med det her nummer. Især det der stykke, hvor du... Take you to the moon. Ja, hvor du kører den helt, du. Blue bro, man. Folk, bro, det er fucking fedt at have dig. Især fordi, du ved, man lytter til sin musik så lang tid, og jeres musik i så mange år og sådan noget, og perioder i livet og sådan noget. Og som jeg sagde fra starten af i podcasten, nu kan jeg godt huske, hvad jeg glemte før. Altid er jeg så musik. Altid været jeres stil, som har været meget her, hvor mennesket bag. Ja. Altså sådan, har de personlighed? Altså har man nogen? Nej, men sådan, nu siger jeg det bare ærligt. Ja, du ved, sådan, eller er det bare sådan en industry plan? Du ved, altså, er I bare sådan, altså, nej, men det har man tænkt nogle gange, bro. Det siger jeg ærligt til dig. Du ved, vi er ærlige over for hinanden. Ja. Og så, du ved, bare rart at få dig ind og bare høre dig snakke om alle de her ting. Du, altså sådan, nu ved jeg godt, nu er meget direkte, men det er som menneske. Det elsker jeg dig for. Prøv at høre, jeg tror meget det der med... vi er måske fra en lidt anden generation end mange af dem, der er kommet frem, hvor man ligesom sådan... Mm. Eller også er vi bare sådan som mennesker, lidt mere private på en eller anden måde. Ikke? Mm. Også i forhold til, hvordan man kører, netop hvordan man kører sådan, sin Instagram. Det er en stor del af, hvor meget føler man kommer ind bagved. Og der har vi helt sikkert kørt det på sådan en måde, hvor det er sådan... Det er ikke sådan noget, se mig stå og børste tænder-agtigt. Eller det er ikke sådan noget, hey, jeg er lige vågnet. Eller særlig mange politiske holdninger, eller holdninger generelt, du ved. Præcis, og det er lidt tørt. Det er lidt sådan, det er også noget, men det falder også bare ikke naturligt at gøre, og ligesom at være sådan det der always on. Men bro, du ved godt, for eksempel The Weeknd og Frank Ocean, for eksempel, de har jo lavet et interview i deres liv, eller sådan noget. Ja. Så, og der gamle dage, nu snakker meget om fodbold og sådan noget. Prøv at tænke på, hvis Instagram og Snapchat og alle de her ting fandtes i gamle dage med de gamle fodboldspillere. Mm. Jeg ville da sygt gerne vide, hvad Fernando Torres spiste til morgenmad, eller du ved, hvad Ronaldo, du ved, et eller andet. Du ved. Altså, nej, men forstå mig ret, altså, fordi vi er så stor fan af de her fodboldspillere. Fodboldspillere bliver jo glorificeret på en helt anden måde. Det guder. Ja, altså, du ved,
musiker, glem det, bro. Fodboldspiller, ja, ja, ja. Den er lige tanden over, hvad så, hvad jeg mener? Ja. Og sådan, prøv at tænke på, hvis sociale medier fandtes dengang, så kunne det også godt være, at man faktisk synes, ens yndlingsfodboldspiller var nederen. Ja. Fordi det er jo meget nemmere at få et billede af nogle mennesker, når du ikke ved så meget om dem. Ja. Forstår du, hvor jeg vil hen? Ja. Og jeg tror også, det er The Weeknd måske har gjort meget. Altså for eksempel... Også Michael Jackson, når vi var præcis, ved ham. Men for eksempel sådan som Drake, verdens største artist. Men bro, han kunne godt have været foruden sine interviews. Fordi i hans interviews finder du bare ud af, jo, han har fucking cringe. Ja, altså sådan... Lidt måske, ja. Han nej, men ikke, altså... Han, han er ikke... Han skulle have haft den der The Weeknd, Frank Ocean, den sådan der som, men sådan som Kanye, det giver et kæmpe ekstra lag. Altså, nu ekstra? Nu er det måske blevet lidt for meget, men... Prøv at der er aldrig for meget. Jeg ved godt, alle siger det for meget, og de der dad og alt muligt. Gud har sagt til mig, at jeg skal blive præsident og alt muligt og sådan noget. Men bro, han er bare... Jeg elsker sådan noget der. Fuld hammer på. Jeg elsker ham i hvert fald. Ja. Ja. Han har syge holdninger og sådan noget. Mange af dem jeg er uenig i, men bare sådan lidt... Det er fedt med masser af rav og masser af personlighed og sådan noget. Præcis, men altså, jeg synes bare... Men I har gjort det med vilje. Vi har gjort I kommer også fra en, som du selv sagde, fra en anden tid i old school. Privatlivet betyder noget. Ja, det gør det nok. Altså, vi lavede også en dokumentar med DR. Der kom, ja. Der kom det lidt tættere på, ikke? Kan du huske den der distortion scene? Nå, ja, for fanden. Nej, fortæl lige den der historie. Jamen, det var jo din, det var jo noget ved din ja, scene. Ja, det var bare fucking sygt. Jeg kan også bare lige kort fortælle det. Vi har distortion scene. Ja. Vi har 17 artister eller sådan noget, på ja. Ingen af dem bliver offentliggjort på noget tidspunkt. Ja, det var en gang på dagen, en gang på plakaten, vi lavede sådan en surprise distortion. Ja. Og det er man også rimelig mange også, hvis man gør det. Ja. Fordi jeg vidste bare, at der skal nok stå mennesker. Ja, og vi havde et godt navn og Sønder Boulevard og sådan noget. Og så havde vi meget sådan noget G-rap. Du ved. Altså, ja, ja. Det er jo det, jeg rigtig godt kan lide. Du ved. Masser af gangster shit. Ikke? Ja. Og så var der bare den ene gruppering, den anden gruppering samme sted. Og så var vi sådan, hvad gør vi til sidst, du ved, når alle går, og alle bliver sure kl. 10? Jo, så bliver man jo sur. Præcis. Man skal jo et eller andet sted hen, man er buset med sådan, festen stopper, fuck det, pisse og sådan noget. Så kommer du sige, du ikke han er klog. Lad os ringe til Scarlet Pleasure. Lad os afslutte med kærlighed. Lad os gøre det til en kærlighedsfest. Og jeg kunne bare, jeg glemmer aldrig det der. Kan du fortælle fra din... Okay, nu har jeg fortalt mit. Nu skal du fortælle, hvad sker der? I kommer derhen, og I står... Okay, what the fuck? Fordi der er jo noget, det dokumentaren an... bliver filmet der. Præcis, men det var et andet crowd, end, ja. End vi måske sådan normalt står overfor. Det, ja. det var mere G-crowd på den måde. Ja. Også backstage, også tilskuer. Ja, altså, ja, ja, eller ja, ikke præcis, tilskuer. Præcis, ikke, du... Der var hård stemning, altså, men på den gode måde, altså, det var... Det, altså, men det der var meget godt, det var jo Fabian Masur. Han skulle ligesom slutte det hele af jo, med et set, ikke? Mm-hmm. Og han havde lige lavet remix af et af vores nummer, der hedder Casual. Ja. Så på en eller anden måde var der lidt en vej ind der, og så fik man på en måde også lidt et cosign for ham på den måde. Ja. Men jeg husker, det var fedt. Altså, det var fucking fedt. Folk, der var love. Det der var kæmpe love, bro, men det var sådan lidt, hvor måtte have været sygt for jer. Du var bare kommet sådan, okay, du var først backstage helt proppet. Ja, altså ja. Sådan der, du var med alle slags G's, og der var kun været sådan noget G-musik og sådan noget. Så lige, jo, Outlandish var der også, men det var sådan lidt ja, okay. Tidligere på dagen. Ja, Casey var også, ikke? Ja, jo, han kom bare random. Nå, det var ikke... Det var sådan lidt, der må lige optræde sig selvfølgelig, bro, men han var kommet. Det var, vi finder tiden til det. Ja. Han spillede Habibi i banken, det var klassenummer. Ja. Varm sang, ja. Ja, og Bonkers og sådan noget fra UK, og Wiley skulle faktisk have optrådt. Okay, sygt. Altså, han aflyser jo alle sine koncerter. Ja. Yeah. Han er jo den artist i verden, der har aflyst flest koncerter. Du var godt, har du hørt om den historie, hvordan de fik ham til Danmark til at optræde? Nej. De hører ham ud af huset i England, putter ham på flyet. Det var Christoffer fra Pumpehuset, direktøren okay. Du ved, ikke? Ja. Ham, der har været med til at lave alle mulige vilde ting, ikke? Mm. Og der de bare hedder ham ud i flyveren, og så bare, ja, ja. Og så han boede i hans mors hus og brækkede sig der på stofaen. Ja, det var bare lige for at fortælle dig, at der er nogle artister på, ja, ikke? Ja, ja, ja. Jamen, jeg er glad for, at jeg ikke skal lave sådan nogle events der, som du har gjort dig så meget i. Det må være et helvede. Jamen, nu er vi kommet til det punkt i rejsen og rejsen-interviewet, hvor vi ligesom har snakket rigtig meget om starten og meget om de mørke tider og de gode tider også, mm-hmm. og de specielle tider. Og så nu kommer vi sådan hen til et sted, hvor vi skal ligesom snakke om sådan lidt nu. Ja. Hvordan har du det? Bang med det samme. Hvordan har du det for tiden? Jamen altså, jeg har det sgu godt. Altså, ja. Nu har vi lige udgivet et album, og, og bare sådan, vi er i gang med at lave det næste, og har det bare sådan meget afslappet, og ja, ikke rigtig de store forventninger. Jeg synes ikke rigtig, man kan have de store forventninger til noget. Fordi at... verden er så underlig, som den er lige nu, og på en eller anden måde synes jeg også, det giver god mening. Og jeg har sådan lidt en følelse af, at det behøver heller ikke
helt, altså, du ved, ens eget liv, man går rundt og er hovedperson i sit eget liv, yeah. og at man fylder så meget i sit eget hoved. Mm. Nogle gange er det også bare meget fedt at sådan, føle sig lidt som sådan en, lidt en passager, og så bare sådan go with the flow-agtigt. 100%. Og ikke føle, at jeg skal, ja, netop skal opnå alt muligt. Mm. For det virker sådan, som om, at det kan man alligevel ikke rigtig lige nu. Eller sådan, det, men det kan også æde en sådan indvendig, hvis man hele tiden har det sådan. Ja, hvis man hele tiden skal sådan kæmpe med... Ja, men også bare sådan, at jeg vil være succesfuld. Hvad er succes, bro? Forstår du, hvad jeg mener? Præcis. Succes, det er, at du har det godt med dig selv. Altså, jeg plejer at sige til folk nu om dagen, prøv at høre ærligt snak, ikke? Den nye succes, det er inner peace. Enig, ja. Enig, det er et godt ord for dig også. Inner peace, ja. Inner peace, det er den nye succes. Ja, fucking fred og ro. Ellers vil man bare rende rundt bare hele tiden og... J. Cole har lavet en god sang, der hedder Love Yours, mm-hmm. hvor han bare snakker om, at hvis du ikke kan lide de ting, du har, og der vil altid være en bedre bil, der vil altid være en bedre dit, der vil altid være en bedre alt muligt, og sådan og noget græs og grønne på den anden side. Præcis. Og men hvis du ikke accepterer og respekterer og elsker det, du har... Psh. Du vender dig så hurtigt til ting, altså. Ja. Så det uanset... Jeg har lige købt en ny lejlighed og sådan noget. Ja. Det er fucking fedt, og jeg elsker det. Ja, og så går du over til din fans lejlighed og tænker, oh shit, altså, jamen, det var... Præcis, ikke? Det kan altid blive vildere, ikke? Altså, ja. Og det kan også altid... Og man går og vender sig til det, så er det, nå okay, ja. Ja, præcis. Nu er det der, jeg bor, ikke? Ja. Så det er ikke det, der betyder. For mig er det 100%, det er relationer, det sidder og snakker sådan her, og ja. Det er sådan det, der betyder noget. Nice. Og du ser også bare ud, som du har det fucking godt. Ærligt, tak, man. Bare chill life og det hele. Og, ja, ja. Det med, nu henviser jeg til dig. Young face. Nej, det har du også. Ja, okay. Young face ting. Jeg var lige inde og se drukfilmen. Åh, ja. Fucking sjov film. Hvad min bror sagde, da vi gik ud derfra? Fucking film med fucking Busser Adams. Og det var sådan lidt, da han sagde det, ikke? Var sådan lidt... Bro, det er faktisk indbegrebet. Altså, det er jo Busser Adams. Du, altså, når det kommer fra ham, du, ja. På en eller anden måde, det er så lille en sætning, ikke? Ja. Men den siger så meget. Altså, i forhold til, er det Adams æbler, eller nej, nej, du, man siger jo sådan, du ved, Adams. Du ved, det er sådan et ord, man bruger. Jeg tror, det ord, jeg tænker. Du ved, er du galt en Adam? Okay, du tak. Adam, kom. Du ved, det er sådan et galt tosse. Du ved, kender du det? Så, okay, nu ved I det. Så hvis folk kalder Adam, eller hvis ja. Lad os sige, du er skolelærer, vikar, børnene lige pludselig siger, galt en Adam, så er det ikke, du ved, ikke, så er det ikke positivt. Du okay. En Adam, det er sådan, du ved, en kiksotype, sådan en, ach, du ved. Du ved. Fuck, du har godt, jeg lige lærte det. Ja, så hvis det kan være, der er nogen, der har sagt Adam, så skulle du bare blive, hey, tror du ikke, jeg ved, hvad det betyder? Nå, min bror okay, sagde, fucking Busser Adam, så du ved, ikke? Og det er sjovt, fordi det er sådan... Dansk drukkultur og sådan noget generelt, den er jo helt sindssyg. Ja. Altså, den er wow. Altså, prøv at tænke over det, når du skal ud af gymnasiet, så skal du bare på sådan en kæmpe druktur. Du ved, og når du starter gymnasiet, så skal du drikke også. Ja, præcis. Du bare drikke, du ved, viking, øl, fyrten. Det er sådan nice at være en støder og sådan noget. Ja. Og det er sådan lidt, ja. Når jeg sidder og ser den film, så er jeg sådan lidt, shit, bro. Altså, sådan, hvordan, altså, du snakker også om det her med alkohol. Det var ret sjovt, synes jeg. Det her med, at det så gik man på disco, og så drak man, og så det var det om ja. Sådan en safe zone og sådan noget. 100%. Ja. Men grund til, at jeg nævner druk. Ja. Vi kan også snakke om alkohol, og en anden snak og sådan noget, men det er sådan lidt... Vi har snakket om mange fede emner. Mm, mm. Nu skal vi snakke om ja og musik og sådan noget. Men jeg elsker også at snakke om sådan nogle gode ting, som ikke handler om musik eller kun ja, dig. Hør dine meninger om nogle ting, ikke? Ja, ja. Fyr den af, mand. Men what a life. Sikkert liv, ja. Sikkert liv er jo med i drukfilmen. Ja, præcis. Og lige pludselig har han bare fået sådan en kæmpe revival igen på den, ikke? Det er fucking sygt. Altså, også i udlandet, har jeg hørt. Der begynder at ske noget der, den her sådan... Den har ligget... Både filmversionen og den originale har ligget sådan i top 10 på den franske viral chart altså de sidste 3 uger eller sådan noget, og den også begynder at... Altså, det er ikke sådan stukket helt af, men den får sådan noget 200.000 streams om ugen dernede, ikke? Okay. Så det er ikke sådan, det er ikke stukket af, men det er sådan... Og vi har så fået signet ind på et pladeselskab dernede, Polydor i Frankrig, og... Okay. Og Frankrig er et svært marked altså, at komme ind på. Altså, det er et umuligt marked, fordi de er jo meget patriotiske. De synes, det de selv laver er super fedt. Så den franske chart, det er... fransk musik, og ja. Så det allerstørste amerikanske sådan, hip-hop-nummer. Ikke? Åbenbart er Thomas Vinterberg så også bare super varm dernede, og Mads Mikkelsen,
er de også rigtig glade for. Okay. Så det var sådan noget med, i Paris var det den mest sete film. Nu er det helt gået lidt i stå, for der er lockdown, fuldstændig lockdown, ja, ja. Så alle biograferne er lukket, men den første weekend var den mest sete film i Paris, og den fjerde mest sete film i Frankrig. Okay, så drukboom også bare ude for landets grænser? Altså, ja, særligt i Frankrig, så videre, og så nu er den også... Altså, den er vist ikke haft, den har ikke haft premiere i alle lande endnu på grund af corona og sådan noget, men også Norge også begynder at rykke sig på sig nu, og de også begynder lidt til What a Life og sådan. Hvordan kontaktede jeg i forhold til det her med at bruge det? Fordi altså, sangen er meget sigende og kommer på nogle meget bestemte tidspunkter i filmen, hvor man har en meget speciel følelse hos sig selv. Den får meget godt shine, ikke? Starten og slutningen. Ja, ja, præcis, men, det, men også bare, jo, 100% timingmæssigt, men også bare den stemning, man er i, når den kommer. Ja, det er rigtigt. Det er sådan et rigtig sigende sted, og sangen passer spot on. Men hvordan var processen? Det synes jeg er ret interessant. Jamen altså, jeg tror, at de, hans, sådan, som jeg har fået det at vide, så havde de været sådan noget 800-900 numre igennem, og de har også været også uden for, meget uden for Danmark, og det er klart, det er selvfølgelig nogle dyre copyrights, ja, ja. Men de var klar til at lægge pengene, fordi den her skulle spille en central rolle, så jeg tror, de ville være klar på at lave noget, der... Og så kontakter de hvad, pladselskab eller ja? Så Vinterbergs kone er stor fan, og havde så spillet det for ham og sagde, hvad med det her? Det giver fuldstændig mening til tematikken i filmen og sådan noget. Okay. Og så kontaktede han pladselskabet, og så havde vi et møde med ham starten af sidste år. Og der var sådan 2-3 måneder til, at de skulle skyde, så det var, sådan, det var lige op over. De, ja. Så havde han lige nogle ting, der skulle lige laves lidt ekstra. Der skulle lige lave, han kunne godt tænke sig, at der kom nogle live-trummer på. Der skulle lige noget kor. Okay. Og lidt ekstra synthesizer, lidt mere tempo ind i sangen og sådan noget. Så skulle vi bare lave en ny version. Så vi skulle lige lave en ny version, og sådan, vi var bare sådan, ja, ja, helt sikkert, ja, ja, lige hvad du har lyst til. Vi var bare klar. Altså, vi beundrer virkelig meget, hvad han har lavet før os, hans tidligere film, Jagten og Festen og så Marino og sådan noget. Han er bare en kæmpe, kæmpe person i sådan dansk kultur, ikke? Så vi var bare klar på at lege, og så tror jeg, vi var sådan lidt, gik der jo noget tid, og de skød filmen, og vi fik set en video, og ja, kan vi godt spoile, at Mads Mikkelsen danser til nummer. Det var også det, der var det syge ved det, ikke? Altså, det er det. Altså, det... Han laver en skør dance. En skør dance. Det er sådan... Kan du huske den der Fatboy Slim-video med Christopher Walken, ikke? Altså, det er sådan, man får lidt sådan... Så det var også bare en kæmpe musikvideo til det nummer, er det. Altså, Det er rigtig sindssygt for os. Altså, så tror jeg netop, fordi det går op i en højere enhed. Altså, det var også det første, vi sad derinde til premieren, der havde vi ikke set filmen. Okay. Altså, jeg var bare seriøst ved at revne af stolthed. Var du ikke det? Altså, det er sjovt. Den stolthed, det er en speciel følelse. Det er ikke noget, jeg føler så tit. Det er ikke noget, man tillader sig at føle sig stolt. Men vi sad med vores mødre. Vi har taget dem med til premieren. Sejt. Og hvad hedder det? Og så bare, da den kom derop. Og altså... Ja, så tog mig og Alexander, vi havde en øl der med ind, og så havde vi sådan snus, tog på sådan en rigtig stærk snus ind, og så bare sådan, lå så overvældet. What a life. Og så bare fik det sådan helt, hvad fuck sker der for mit liv? Sikkert liv. Men havde I nogensinde tolket den sang sådan der, da I lavede den, og da når I spiller den? Det var en helt anden følelse, ikke? Altså, jeg tror faktisk, vi har lavet... Den til det-agtigt? Jamen, uden... Det har uden vi jo ikke, fordi over, vi... Eller? Altså, jeg tror, nej, vi vidste jo ikke, at vi ville lave den film. Jeg tror bare, vi har lavet en sang om det samme, som han vil lave en film om. Okay. Nærmest tilfældigt, ikke? Altså, og det er jo... Wow. Og det sjove var, fordi Mads Mikkelsen, han sagde sådan, jamen, han havde mest lyttet efter beatet og sådan noget der, for han skulle danse til det. Så havde jeg lige hørt den på radio her den anden dag, sådan, det passer fuldstændig til og sådan noget. Jeg har slet ikke tænkt over det med teksten, hvordan meget det passede og sådan noget. Så det viser også bare, hvor travlt manden har. Ja, ja, præcis, ikke? Præcis. Han skulle fokusere på alle sine moves, jo. Han har ikke kunnet tænke... Tror du, de har lært dem, den der dans? Der er sådan en lille video, faktisk, hvor man ser, apropos det samme sted, som vi gik til dans. Ja. Jeg tror, det er en, der hedder Olivia, og muligvis også hendes kæreste, som er ude på Gorbodans, som har lavet koreografien. Prøv at tænke på, hvor sygt det er at være skuespiller, bro. At du skal sætte dig så meget ind i en rolle. Men han er jo gammel danser. Okay. Det er det, der er. Han er. Men stadigvæk, du. Han lagde en skør dans. Jo. Det er sådan noget jazzballet, det er det, de siger, ikke? Ja. Skør det. Var den Adam? Det... Nej, den var slet ikke. Jo, nogen vil sige, okay, en buser Adam, du, men nej, det synes jeg ikke. Hvis jeg havde været druk 17 år, du, så havde jeg sagt, okay, en fucker Adam, du, hvad er det for en danser laver? Men nu, den her alder, du, så havde jeg bare tænkt, wow, du giver så meget. Han giver så... Slip, bro! Det er det, han giver slip, jo. Bro, han giver slip, bro, ikke? Altså sådan der, vi det snakker... Det var en syg scene. Mm. Altså, ja, selvfølgelig det er en syg ting, men jeg kan forestille mig, tidligere i din karriere, du har været mere sådan der, udlandet, hvor at
måske lidt senere hen nu, at du føler dig bare, det føles som om, du er meget mere komfortabel, du er meget mere sådan, jo, go with the flow, og... Altså, det er også fordi, ja, go with the flow, og i forhold til det der med at nå sin mål, som vi snakkede om tidligere, jeg kan huske der, hvor vi stod med det der DMA, sådan, hvis jeg vandt en Grammy, hvad vil forskellen egentlig være? Altså, jeg ved godt, at Grammy er 100 gange større, men det må være, vil være nogen en samme følelse, der er nogen, der giver mig en ting af metal, fordi jeg har lavet noget musik. Jeg eller forstår. Sådan, altså, der kan i hvert fald, lige nu vil jeg heller, ikke heller, lige nu vil jeg da sindssygt gerne vinde en Grammy, det er ikke det, jeg siger, men det er mere bare, det kommer nok aldrig til at ske, men mere den der følelse sådan af, at, altså sådan, I morgen er en ny dag. Jeg kan bare huske, hvordan min mavefornemmelse var omkring det, der i 17, hvor jeg havde det sådan lidt depressed over at have vundet de der. Sådan, det ville ikke gøre nogen forskel for mig. Eller det ville være det samme, hvis jeg var derovre. Så det er ikke det, der betyder noget. Men vi vil selvfølgelig gerne have, at så mange mennesker som overhovedet muligt hører vores musik, fordi vi synes, at vi har et særligt take på, hvordan man gør det. Og... Så det er det eneste, vi kan blive ved med, det er at lave musikken et eller andet sted. Vi kan ikke rigtig styre det andet. Sådan rigtigt, tænker jeg. Ja, jeg forstår. Nej, men jeg forstår godt, hvad du siger. Det bliver bare sagt på en anderledes måde. Ja, ja. Men jeg forstår godt, hvor du vil hen. Hvordan vil du have sagt det? Det er bare en ny dag i morgen. Ja. Altså, jeg vandt en TV-pris. Og står der og tænker, fuck, hvor er det hjernedødt, det her. Det var og så dagen efter, så skulle du bare lave et nyt afsnit. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, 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 ja. Det er fedt. Det fedeste ved det, det er anerkendelsen. Ja. Det er det her med, at du får en anerkendelse, men for mig er det en større anerkendelse, at en masse mennesker ser, hvad du laver, og lytter til, hvad du laver. Ja. End en pris. Ja. En pris, det er bare sådan et, okay, du, det er nice og sådan noget, men altså, jo, de beskeder, jeg får ind i min indbakke på Instagram fra unge mennesker, som siger, jo, det her interview, jeg lige har hørt, det har gjort sådan, at jeg har overvundet stress, det har gjort sådan, at jeg tør at følge mine drømme. Det gør sådan her, som jeg får mange af, efter du ved, vi er begyndt at lave rejsen, ikke? Fordi rejsen er lidt mere dybere end de andre ting, jeg har lavet. Så det er sådan lidt, men også det, du laver med fodboldspillerne, der får du dem også til at snakke på en anden 100%, måde. 100%. Men det her, det kan noget andet. Og det er sådan lidt, det er større anerkendelse og en større succes end alt muligt andet. Ja. Brother, tak for i dag, Emil. Kæmpe fornøjelse. Tak til alle, der har lyttet med. Nu skal vi lige spille det sidste nummer. Det er et nummer, som du har taget med, som er som hedder Thunder. Det hedder Thunder, det er et nummer som fra nye plader, som fortjener meget mere praise, fortjener meget mere opmærksomhed. Meget mere. Det, ja. Og hvorfor? Fortæl lige lidt kort om nummeret. Altså, det lavede så hurtigt, det her nummer. Det var bare på sådan en... I sommers, hvor vi bare havde det fedt, og det, og det synes jeg bare, man kan høre på det. Og så er det bare ud over stepperne og fuld energi. Fuld energi. Let's go. Lad os høre den. Scarlet Pleasure, og tak til Emil. Og husk at give den gas derude. Fyr den af. Fyr den af hver dag. Fyr den af hver dag. Forstår du?